God eftermiddag alle sammen. Velkommen til PwC's regnskabskonference. Mit navn er Henrik Steffensen. Jeg er partner i PwC, og jeg er glad for at kunne byde jer velkommen til vores regnskabskonference her i 2023. Vi har også valgt at køre en online konference i år. Den supplerer de 10 fysiske konferencer, vi har haft. Så det er sådan set samme program. Vi kører det bare online. Jeg skal lige indledningsvis sige, at spørgsmål, det kan vi tage bagefter. Der har I mulighed for at kontakte os, og vi har kontaktoplysninger på plancherne, som I får sendt ud efterfølgende. Men vi tager ikke spørgsmål i løbet af præsentationen. Der er cirka 400 tilmeldte, så det vil ikke være muligt at tage spørgsmål løbende. Udover at I får plancherne tilsendt, så vil jeg sige, at I selvfølgelig, som nævnt, har mulighed for at kontakte os bagefter med eventuelle spørgsmål. Og kontaktoplysningerne er til sidst. Det program, vi har i år, det er, at vi har lidt omkring skat, så har vi lidt omkring moms og afgifter, og så har vi til sidst lidt om regnskab. Skatten, det er Karina Heilesen, der tager det, og afgifter og moms, det er Anders Trænet Jebsen, og regnskab, det er mig, der tager det til sidst. Så med de ord, så vil jeg byde jer velkommen. Jeg håber, I får noget ud af vores præsentationer. Tak, Henrik. Så vil jeg fortsætte med nyt om skat. Det har jo faktisk været lidt nervepirrende, om jeg overhovedet kunne finde på noget at putte på agendaen, men så var vi jo så heldige, at vi heldigvis fik en ny regering, en SVM-regering, som kom med et regeringsgrundlag. Så det vil jeg sige lidt om, hvad der ligger i det. Så vil jeg sige lidt om nedsættelsen af afskrivningssatsen på bygninger. Det kom faktisk allerede inden det nye regeringsgrundlag, men der er nu vedtaget lovforslag i den forbindelse. Så vil jeg sige lidt om forlængelsen af ejendomsvurderingerne fra 2020, fradragsloftet for høje lønninger, fordi der skal man ikke længere som arbejdsgiver have fradrag, hvis det kommer over et vist beløb. Så er der kommet en ny afgørelse omkring ændringer i valg til selvangivelsen, som faktisk betyder, at man får en lidt bredere adgang til at lave andre ændringer, hvis der kommer en indkomstændring. Så vil jeg sige lidt om relocation benefits. Det er et farligt frækt udenlandsk ord, men det indebærer egentlig i bund og grund, at når vi har udenlandske arbejdskraft, der kommer til Danmark, jamen så kan man give dem forskellige lønpakker, og der skal man bare være opmærksom på, at noget af det skal beskattes, og det skal også indberettes af arbejdsgiveren. Og sidst, men ikke mindst, vil jeg sige lidt om selskabers investering i værdipapirer, fordi der ser vi i øget omfang, at skat interesserer sig for, om man har gjort det korrekt, og det er faktisk et relativt komplekst område at bevæge sig ind i. Så det vil jeg også sige lidt om. Men lad os kaste os ud i det. Vi fik jo en ny regering, og de offentliggjorde deres regeringsgrundlag den 14. december 2022. Og for sådan en skattenør som mig, så var jeg jo lige ved at sige, at der var heldigvis også noget skatteret i den. Der er både noget, der er godt, og noget, der måske er mindre godt, men vi skal jo ikke politisere her. Så lad os prøve at holde os lidt objektivt, eller jeg skal i hvert fald prøve at holde mig lidt objektivt til indholdet. Selve skattereformen eller skattedelen i regeringsgrundlaget går meget på, at man gerne vil nedsætte skatten på arbejde. Man vil indføre et skattestop. Det er faktisk lignende det skattestop, vi har haft under tidligere regeringer også. Sådan forstået, at beløbsgrænserne de bliver reguleret, men hvis der bliver indført en skat, så i et område en skattestigning, jamen, så skal der også ske en tilsvarende nedsættelse. Den eneste undtagelse, de nævner, det er, hvis det er inden for erhvervsbeskatningen, som for eksempel den her CO2-afgift for landbruget, hvor man faktisk bruger provenyet til at fremskynde den grønne udvikling inden for landbruget. Det er i hvert fald det, der er programerklæringen. Jamen, der skal landbruget ikke forvente at få en nedsættelse af skatterne andre steder. Og det kommer til at gælde tilsvarendevis inden for erhvervsområdet. Så vil man rigtig gerne have, at skat bliver bedre til at administrere og benytte deres egne systemer. At de bliver bedre til at inddrive skatterne. Så det bliver der også afsat midler til. Og så vil man gerne øge indsatsen mod skattely, skattetænkning og sikre en global ensartet beskatning. Det kommer jeg nærmere ind til. Men lad os kaste os ud i det. Først og fremmest så er der jo sket nogle ændringer, eller i hvert fald barslet med nogle ændringer på personskatteområdet. Man ønsker at give skattelettelser på arbejdsindsats, og man har faktisk afsat 5 milliarder til det i regeringsgrundlaget. De 4 milliarder, de går til, at beskæftigelsesfradraget forøges. Og det er igen, med det samme, man giver noget, der rammer bredt, jamen så bliver det også rigtig, rigtig dyrt.
Vi ved endnu ikke, hvor meget beskæftigelsesfradraget skal øges med, og hvordan de vil gøre det, og fra hvornår. Men der er lagt op til, at man i hvert fald vil bruge 4 milliarder på det. Så vil man også give en forøgelse af beskæftigelsesfradraget til enlige forsørgere. Det er faktisk 0,3 milliarder. Så vil man ændre på topskattesatsen. Og jeg fristes jo til at sige, at nu bliver det i hvert fald ikke mere simpelt, men det bliver en lille smule billigere for visse. Fordi nu skal vi både have en bund mellem topskat og en top-topskat. Og den her nye mellemskat, jamen det bliver på lønindkomst, arbejdsmarkedsbidragspligtig indkomst fra de her sådan 620.000 og op til 750.000 før arbejdsmarkedsbidrag. Der skal man fremadrettet i stedet for 15%, nu kun betale 7,5%. Ja, der kommer et regneeksempel lige om lidt, der viser noget om, hvordan besparelsen er. Og så indføres der en top-top-skat for dem, der tjener, har en løn eller en indkomst over 2,5 millioner før arbejdsmarkedsbidrag. Jamen, der skal man betale yderligere 5%, sådan som man kommer til at betale 20% i skat af den indkomst. Og beløbet reguleres årligt, ligesom de andre beløbsgrænser. Men lad os prøve at se, hvor rige vi egentlig bliver. Hvis det er, at man forglæder den her nye mellemskat ved, at man ikke længere skal betale 15%, men man kan nøjes med 7,5% op til de 750.000 før arbejdsmarkedsbidrag, og man udnytter det fuldt ud op til de 750, så får man en besparelse på 9.000 kroner, 82 og 50 øre. Det er regnet ud fra 2023 beløbsgrænser. Og vi ved jo endnu ikke, om det bliver indført med virkning fra 23 eller om det sker ad år. Man har været ude i pressen fra regeringens side og sige, at det sker løbende. Så om det er beskæftigelsesfradraget, om det er nedsættelsen af topskatten på den her nye mellemskatteindkomst, eller om det er top-topskatten, det ved vi ikke. Så vi afventer med stor interesse, at lovprogrammet bliver offentliggjort, så vi kan se, hvornår vi kan forvente at få et lovforslag på området, og endelig, hvordan de vil udmønte denne her sådan, skattereform. Så den nye top-top-skat, den træder ind ved de 2,5 millioner, sådan forstået, og så skal vi betale 20% af det, vi tjener over 2,5 millioner før arbejdsmarkedsbidrag. Og det giver jo så sig selv, at på et eller andet tidspunkt, så top-top-skatten kommer til at æde besparelsen på mellemskatten op, og derfor, hvis man rammer de her lige knap 2,7 millioner i indkomst før arbejdsmarkedsbidrag, jamen så har man et besparelsen på godt og vel de her 9.100 op, og så går det break even. Samlet betyder det, at hvis man har glæde af den nye mellemskat, jamen så sparer man 69 kroner per 1.000 kroner. Men hvis man bliver ramt af den nye top-top-skat, så kommer man til at betale 46 kroner mere i skat per 1.000 kroner. Så kunne man diskutere, jamen hovedaktionærer, de kan jo både tage løn, og de kan tage udbytte. Skaber det ikke en asymmetri? Fordi en meget grundlæggende regel i dansk skatteret har altid været, at man ikke ønskede, at der skulle være forskel på den ultimative beskatning af lønindkomst og aktieindkomst. I regeringsgrundlaget lægger de ikke op til, at vi skal ændre på aktieindkomstskatten, som jo beskattes med op til 42%. Og derfor vil der være, forudsat det ikke bliver ændret, så vil der være nogle skatteydere, der kan vælge at tage løn ud, eller vælge at tage udbytte ud i stedet for løn, og dermed undgå at komme til at betale den nye top-top-skat umiddelbart. Og det er også det, der har været fremme i pressen, at det er der nogen af Folketingets partier, der synes, man skal gøre noget ved. Som sagt, er der ikke nævnt noget om det i regeringsgrundlaget. Skatteministeren er godt opmærksom på problemstillingen, men han har ikke udtalt sig om, hvorvidt han mener, der er noget, der skal ændres eller ej. Så det må stå hen i det udvise, men foreløbig kan man da i hvert fald notere sig, at det ikke er en del af regeringsgrundlaget. Så sker der også noget for erhvervslivet. Og en af de største gaver, det er nok, hvis man får lov at blive farvet, det er, at lagerbeskatningen på fast ejendom ikke indføres alligevel. Oprindeligt skulle der jo indføres lagerbeskatning her med virkning på indkomstår, der starter 1. januar 2023. Sådan forstået, at hvis man havde ejendomsporteføljer på over 100 millioner, og de steg i værdi, jamen så skulle man faktisk beskatte med selskabsskatteprocenten af den her værdistigning ultimo året, hvad enten man havde købt eller solgt fast ejendom. Og det gav jo særligt for udlejningsejendommen en stor udfordring på likviditeten, fordi der kommer jo ikke nogen penge ind, hvis ikke man har solgt ejendommen. Men det har de altså valgt at tage af bordet nu, så det bliver ikke aktuelt.
Og det kan vi faktisk også allerede nu mærke ude på transaktionerne på fast ejendom. Ikke fordi jeg siger, at priserne stiger igen, men vi kan i hvert fald mærke, at nogle af de udenlandske investorer, som havde trukket sig lidt fra markedet på grund af den her usikkerhed omkring lagerbeskatning, de er retter henvendelse igen og er interesseret i at høre om investeringer i Danmark. Så skal vi også have en nedsættelse af bo- og gaveafgiften fra 15-10%. Det vil jeg lige gemme til lidt senere, fordi det har jeg en separat planche om. Så nævner de faktisk også i regeringsgrundlaget, at der skal skabes en ny model for værdiansættelse. Og da den står i tilknytning til nedsættelsen af bo- og gaveafgiften, så tror vi, at det er en ny værdiansættelsesmodel rettet mod generationsskifter. Der har jo allerede været nedsat en arbejdsgruppe, som med dissens kom op med en ny værdiansættelsesmodel. Den var man ikke helt tilfredse med inden for Folketingets side. Og derfor nedsætter man nu en ny gruppe. Der er kun afsat 0,5 milliard til det her. Og jeg er meget spændt på at se, hvad kommissoriet for værdiansættelsesudvalget bliver. Fordi hvis det bliver, at de skal finde frem til noget, der efter en DCF eller lignende bliver handelsværdi, så kunne jeg godt være bekymret for, at det kan man ikke finansiere med 0,5 milliard. Men det får tiden vise. Så skriver man i regeringsgrundlaget, at man gerne vil give øget FoU-fradrag, altså forsknings- og udviklingsfradrag. Og der står ikke nærmere om det end det. Der er afsat 1 milliard til det, og vi tror, at det handler om, at man gerne vil permanentgøre det nuværende 130% fradrag, sådan så at det ikke ophører med at gælde, som ellers var planen, men at det fortsætter permanent. Så jeg har nævnt for jer allerede, at afskrivningssatsen for bygninger er sat ned, og lovforslaget er faktisk vedtaget. Det har jeg en separat planche om, så det gemmer jeg også lige. Så har vi lidt omkring loft over investorfradrag. På de andre konferencer, der har jeg været så frejdig, jeg har spurgt, om der var nogen, der brugte investorfradrag. Og der er ikke en eneste, der har rakt hånden op på nogle af konferencerne. Investorfradraget blev indført i 2019. Og giver egentlig mulighed for, hvis man investerer enten direkte eller indirekte i opstarts- eller vækstvirksomheder, at få fradrag for anskaffelsessummen for at købe summen af aktierne. Det her fradrag det er begrænset ved de direkte investeringer, jamen så er det op til 125.000, og ved de indirekte, der var det sat til 400.000. Det skulle have været øget her med virkning for indkomståret 2023 til henholdsvis 250.000 for indirekte investeringer og 800.000 for direkte investeringer. Men det bliver nu holdt fast på det nuværende niveau, 125.000 og 400.000. Og for at være helt ærlig, så tror jeg ikke, det får den store betydning, for der er meget, meget få mennesker, der benytter det her investorfradrag. Så er der en række formuleringer i regeringsgrundlaget om, at man gerne vil have, at der skal være konkurrence på lige vilkår på tværs af landene, at de store tech-giganter sørme skal betale deres skat, at alle skal bidrage til velfærdssamfundet osv. Og alle de formuleringer, der er omkring det, leder tankerne hen på navnlig pillar 2. Og så tænker I, hvad er pillar 2, hvis ikke I er fuldstændig vilde med skatteret, ligesom jeg er. Men pillar 2 er, at man egentlig gerne vil indføre en minimumsskattesats på 15%, sådan så man sikrer, at alle lande som minimum kommer til at betale 15% i skat, så man ikke får det her med, at man flytter indkomster imellem lavskattelande. Og det bliver en realitet her i Danmark også. Det er faktisk allerede vedtaget nede i EU, og det skal være implementeret i dansk ret her inden 31. december 2023. Så der kommer et lovforslag på det, der skal implementere det EU-direktivet, og vi tror, det er det, man henviser til i regeringsgrundlaget. Det er nok også værd at sige, lige inden jeg skifter planche, at den her pillar 2 og den her med en gennemsnitsskattesats på 15%, det er altså kun virksomheder, der har en koncernomsætning på over 750 millioner euro. Men det betyder jo selvfølgelig ikke, at der ikke kan være nogen danske datterselskaber og danske virksomheder, der bliver ramt. Men det er jo ikke sådan, så alle danske virksomheder bliver ramt. Så nævnte jeg for, at jeg havde en separat planche på generationsskifte. Vi synes jo hos PwC, at det er meget glædeligt, at man vil nedsætte bo- og gaveafgiften fra 15 til 10%. Tilbage i 2019, hvor man satte den op fra
de 5-6% til 15% igen af den tidligere regering, jamen der havde vi faktisk frem til juletid rigtig, rigtig mange generationsskifter, der blev skubbet igennem. Fordi folk simpelthen følte sig for nødsaget til at udnytte den lave afgiftssats, inden den blev sat op igen. Vi havde efterfølgende i 2020 og 2021 en hel del ro på generationsskifterne. Der var ikke mange. Det var nok også, fordi der måske blev gennemført nogen i 2019, som egentlig skulle have ventet lidt på modenhedsgraden hos den næste generation og potentielt andre udfordringer i generationsskiftet. Men jo også fordi, at afgiftssatsen var sat op til 15%. Nu har vi så her i løbet af 2022, allerede inden man vidste, at den ville blive sat ned, set en øget interesse i at få gennemført generationsskifter. Og det er jo fordi, vi ved fra diverse undersøgelser, at Danmark har en hel pukkel af danske virksomheder, som skal generationsskiftes i de kommende år. Og det er der altså blevet sat skub i. Der er så også sket det nu, hvor man har offentliggjort, at der kan forventes at komme en nedsættelse af afgiftssatsen, at de lige er blevet sat på hold og sat i stå. Og derfor henstiller vi jo også til, at regeringen de får truffet beslutning om det her og får fremsat lovforslaget hurtigst muligt, så man kan få processerne til at rulle for de virksomheder, som står foran et generationsskifte. Når det er sagt, så er 10% i afgift, det er jo selvfølgelig bedre end 15, men det kan for mange virksomheder og mange generationsskifter stadigvæk ende med at være et relativt højt afgiftsbeløb, der skal betales. Og i de situationer tror vi derfor også, at vi fortsat vil komme til at se, at mange generationsskifter vil blive gennemført med en forholdsvis lille gave og så et større anfordringslån. Imellem nærtstående kan man jo netop bruge anfordringslån, der er rente- og afdragsfrie, og på den måde overdrage virksomheden til næste generation. Nedsættelsen fra de 15 til de 10% forventes kun at gælde rigtige erhvervsvirksomheder, som der står. Og det betyder, det skal nok forstås således, at det er i modsætning til pengetanke. Og vi har at gøre med en pengetank, hvis mere end 50% af omsætningen eller aktiverne stammer fra passiv kapitalanbringelse, som for eksempel værdipapir, fast ejendom, kontanter og lignende. Og det er værd at bemærke sig ordet og lignende, for det kan være andre aktiver end dem, der positivt er opregnet i bestemmelsen. Så det er kun, hvis det er det, man kalder en aktiv erhvervsvirksomhed og ikke en pengetank, at man forventes at kunne bruge den nedsatte gaveafgift og boafgift. Så forventer vi også, at ligesom sidst, da den var nede på 5, at der vil komme nogle beskæftigelseskrav og nogle ejertidskrav for, at man kan få fuld glæde af nedsættelsen. Så når man sidder og kigger på, om man skal køre videre med sit nuværende generationsskifte, eller om man skal vente, jamen så afhænger det jo meget af, om man fortsat mener, at man vil gøre det med en stor gave, når nu afgiften bliver nedsat, om det er hensigt, eller om man egentlig hellere vil have en mindre gave, så man ikke skal skaffe finansiering til gaveafgiften. Fordi hvis det er tilfældet, så er det jo klogt at fortsætte med generationsskiftet og ikke ligge og vente. Og så skal man selvfølgelig også kigge på, hvor lang tid der går, før vi får nedsættelsen, og om vi får nedsættelsen i et hug. Jeg kunne godt være bange for, at det er en nedsættelse, der kommer over tid, men det får tiden jo også at vise. Og hvis det er tilfældet, så skal man også kigge på, hvordan udviklingen med handelsværdien af virksomheden går, fordi der skal jo ske overdragelse til handelsværdi, uanset om det er et generationsskifte eller ej. Så der er forhåbentlig en større afklaring meget snart, men i hvert fald øgede muligheder for at få gennemført et generationsskifte. Så er der sket lidt på afskrivningerne. Det var faktisk fremme allerede inden regeringsgrundlaget, og nu er det også vedtaget. Det blev vedtaget den 22. december, så den nye regering er bestemt trukket i arbejdstøjet. Og de har nu besluttet at nedsætte afskrivningssatsen på bygninger fra 4% pro anno til 3% pro anno. Den lavere afskrivningssats skal gælde for bygninger, der anskaffes den 1. januar 2023 eller senere. Og det vil sige, at har man bygninger, der er anskaffet før 1. januar 2023, så skal man stadigvæk afskrive med 4% på dem, mens man skal bruge 3% pro anno på de nye bygninger. Hvis man nu laver en forbedring på en gammel bygning fra før den 1. januar 2023, så skal den forbedring afskrives med 3%. Så skattehæftet bliver ikke tyndere og mindre kompliceret. Det skal man altså også holde styr på. Så skal man være opmærksom på, at tidligere, hvor man jo afskrev en ejendom over 25 år, så skal den jo nu afskrives over 30 år. Og tidligere, hvis
ejendomslevetid var kortere end 25 år, så kunne man få lov at afskrive den hurtigere. Hvis den for eksempel var 20%, så kunne man få lov at afskrive med 5% årligt, plus et tillæg på 3%, så man i alt afskrev 8% på anno. Og det betyder, at sådan en ejendom ville være afskrevet efter 12,5 år. Det har man nu ændret med den nye lovgivning, der er vedtaget, sådan så det her 3% opløft forsvinder, men man kan stadigvæk få lov at afskrive ejendommen hurtigere, hvis levetiden er lavere end de 30 år, som nu er den nye overmål for afskrivninger på bygninger. Ja. Så er der det med ejendomsvurderingerne. Og nu er det jo det ærgerlige ved det virtuelle her. Vi kan jo ikke rigtig se, om I synes, det vi synes er sjovt, er lige så sjovt ude hos jer. Men jeg har lidt taget det med, fordi det er selvfølgelig noget, der berører os alle sammen, men også lidt, fordi det er lidt the never ending story. Vi ved jo alle sammen, at pressen gør meget ud af, at ejendomsmarkedet er under pres. Vi ved, at el- og varmepriserne er steget, renterne er steget, og der er generel usikkerhed på boligmarkedet. Og det er også en af årsagerne til, at man har ønsket at gøre det lidt mere evident for den enkelte skatteyder, hvad de skal betale i ejendomsskatter. For det er jo således lige nu, at langt de fleste af os, vi betaler ejendomsskat baseret på en foreløbig 2020-vurdering. Og det skulle vi egentlig gøre her i 2021 og 2022, og så skulle der så komme en ny vurdering i 2022, der så skulle gælde for 23 og 24. Det er kun 150.000 af os, der har fået vores endelige ejendomsvurdering, vores nye ejendomsvurdering for 2020. Og det vil sige, at alle os andre, vi betaler en foreløbig ejendomsskat her i 2021 og 2022, baseret på en foreløbig ejendomsvurdering for 2020. Og det vil sige, at der kommer potentielt et mere betalingskrav. Det har man ikke ønsket, at den usikkerhed skulle gælde endnu flere år, så man har med det her lovforslag, som er vedtaget, besluttet, at 2020-vurderingen også skal gælde i 2023, sådan så at 2022-vurderingen kun kommer til at skal gælde for 2024, den ejendomsskat, vi skal betale der. De forventer, at 2020-vurderingerne for resten af parcelhusejerne vil blive sendt ud her i løbet af 2023. Det er en lille forbedring, men sandheden er, at de forventer jo først, at vi i 2026 får vores ejendomsvurdering, før vi skal betale ejendomsskatter, så vi reelt er med og ved, hvad det er for et skattegrundlag, vi har fra og med 2026. Så det er en lille forbedring af usikkerheden, men vi er langt fra i mål på ejendomsskatteområdet endnu, og jeg kunne også godt være bange for, at vi får yderligere tidsforskydelser, uden at jeg overhovedet ved noget om det, men bare baseret på historikken. Desværre. Som jeg nævnte før, så skal vi jo have en ny top-top-skat, og da det er en flertalsregering, vi har fået, så er der nok ikke så meget tvivl om, at den bliver indført. Allerede inden man begyndte at drøfte top-top-skat, så indførte man et fradragsloft for høje lønninger, og det var også en del af finansieringen til Arne-pensionen. Den betyder i bund og grund, fradragsloftet, at arbejdsgiver kan max få fradrag med 2023-tal for 7,7 millioner i løn til en ansat. Og det gælder sådan set alt, hvad der er løn til den ansatte, hvad enten det er i kontanter eller naturalier. Det vil sige, det er også fri bil, og det er fri bolig, osv. osv. Så kan man diskutere, hvad det er for en værdi, der skal tælle med, når man opgør de 7,7 millioner. Er det den skematiske værdi, som mange lønmodtagere bliver beskattet af, eller er det de faktiske omkostninger? Og der er det vores vurdering, at det er de faktiske omkostninger, man skal opgøre fradragsgrundlaget fra efter for arbejdsgiveren. Og man skal huske, at selvom arbejdsgiveren ikke får fradrag for løn over 7,7 millioner, så skal medarbejderne altså stadigvæk beskattes. Der har været rigtig meget diskussion om, fordi der er faktisk flere mennesker, end man lige skulle regne med, der får over 7,7 millioner i løn, hvad man kan gøre for at imødegå det her fradragsloft. Kan man blive ansat, hvis nu der er to sideordnede koncerner ejet af den samme fysiske person? Nej, det kan man faktisk ikke. Så kan man ikke komme ud af fradragsloftet, fordi kontrolbegrebet hviler ikke på sambeskatningsreglernes kontrolbegreb, men derimod på kontrolbegrebet i ligningslovens paragraf 2. Og det vil sige, at fysiske personer binder også koncerner sammen,
så man kan ikke få løn for to sideordnede koncerner, hvis de er kontrolleret af den samme, og dermed indirekte få fradrag for mere end 7,7 millioner. Så det er en ret bred koncerndefinition, der lægges vægt på. Så har jeg også hørt andre kreative forslag, som jamen, jeg kan jo bare blive ansat i et udenlands datterselskab, fordi der er jo ikke, så er der jo ikke fradrag i Danmark. Jamen, det er også rigtigt. Men det forudsætter, at arbejdet reelt udføres for det udenlandske datterselskab. Og hvis man sidder herhjemme i Danmark, så skal man jo passe på, at man ikke bliver forkrævet et fast driftssted for det udenlandske datterselskab herhjemme i Danmark, sådan som man reelt skal tage fradrag for lønnen i Danmark i det faste driftssted, for så ryger det jo ind i kontrolbegrebet i ligningslovens paragraf 2. Så det er ikke det nemmeste lovforslag at tænke kreativt på, om man kan kalde det det. Det er faktisk et rigtig godt stykke lovgivningsarbejde, der er lavet her i forhold til, at hvis vi rammer de 7,7, så er der ikke fradrag. Altså aktieaflønningsprogrammer, de er også omfattet. Den eneste, der ikke er omfattet, det er faktisk ligningslovens paragraf 7p. Og det er, fordi arbejdsgiveren ikke har fradrag for 7p-ordninger. Så vi tror i fremtiden, at vi i øget omfang kommer til at se, at der vil blive brugt aktieaflønningsprogrammer omfattet af ligningslovens paragraf 7p. Det er de her programmer, hvor medarbejderen ikke bliver beskattet på det tidspunkt, hvor han erhverver aktierne, men først på det tidspunkt, hvor han sælger aktierne. Og dermed kan nøjes med 42% beskatning, op til 42% beskatning som aktieindkomst. På den anden side, som jeg sagde før, så har arbejdsgiveren ikke fradrag. Hvis det er en targeteret 7P-ordning, at det kun er visse medarbejdere, så kan det kun være 10% af omsætningen. Hvorimod, hvis det skal være mere, så kan det være helt op til 20%, men så skal det altså også omfatte op til 80%. Mindst 80% af medarbejderne i virksomheden. Så det er også begrænset, hvad der er manøvremuligheder der. Så er der sket lidt omkring ændringer i selvangivelsen, hvis der er kommet en ændret indkomstansættelse. Tidligere var det således, at hvis man fik en ændring til sin skattepligtige indkomst, så kunne man kun få lov at genoptage sin indkomstopgørelse og lave andre ændringer, hvis den ændring, man ønskede at foretage, var direkte koblet til den ændrede indkomstansættelse. Og der kom en højesteretsdom tilbage i 2020, som gav sig udslag i et genoptagelsescirkulære, der sagde, ej, der behøver ikke at være et direkte link. Man skal blot kunne sandsynliggøre, at man ville have truffet nogle andre beslutninger i sin selvangivelse, når man selvangav, hvis det var, man havde vidst, at man skulle betale noget mere i skat på et andet område. Og i den konkrete sag, der var faktisk tale om en fysisk person, der havde et tab på aktier, eller det troede han i hvert fald, han havde, og at han kunne tage fradrag skattemæssigt for det tab. Og derfor så valgte han at lægge noget gæld ind i virksomhedsordningen. Den gæld, som han lagde ind i virksomhedsordningen, havde sådan set ikke noget at gøre med aktietabet. Og der nægtede Skattestyrelsen ham i første omgang ret til at ændre sit selvangivelsesvalg i form af at putte gælden ind i virksomhedsordningen. For der sker nemlig det, at når man lægger gæld ind i virksomhedsordningen, privat gæld, så er det en hævning, og så skal det beskattes, som om man har more or less taget overskud ud af sin virksomhed. Og for ham, jamen der havde han jo det her aktietab, troede han, så det, at han lagde gælden ind, det gik ligesom ud imod hinanden. Men der fik han lov til, fordi skatten nåede frem til, at han ikke havde aktietabet alligevel, at han godt måtte lade være med at lægge den private gæld ind i virksomhedsordningen, og altså ændre sit selvangivelsesvalg der. I kan ændre fra med 2019 og frem efter, hvis I har fået ændringer til indkomstansættelsen, og hvor I måske gerne vil lave nogle ændringer, der ikke er direkte linkt. Så kan I gøre det helt tilbage til indkomståret 2019. Oprindeligt var genoptagelsescirkulæret helt tilbage til 2010, men de 6 måneder, man har til at agere for indenfor, er udløbet, så nu gælder det 2019, og den lukker jo også lige om lidt. Så det er med at komme i gang, hvis I har noget der. Så har jeg taget lidt med omkring relocation benefits. Og det har jeg, fordi Danmark står jo stadigvæk og mangler arbejdskraft. Og det betyder, at vi faktisk rekrutterer rigtig mange medarbejdere fra udlandet. Og når der kommer sådan et nyt mønster, jamen så opstår der også nogle gange nye service providers. Og der er en række service providers, som udbyder de her relocation pakker.
Og det betyder egentlig, at man kan som arbejdsgiver gå ind og krydse af, at man vil gerne have, at medarbejderen, den nye medarbejder, får hjælp til at oprette en bankkonto, får et dansk kørekort, får hjælp til at finde et sted at bo, får hjælp til at finde skole til børnene, måske får en rundtur i lokalmiljøet, får noget kulturuddannelse på dansk kultur, får noget sprogundervisning, og jeg kunne blive ved. Og den slags ting kan for nogle af dem være skattefrie, men for medarbejderen. Der vil altid være fradrag som arbejdsgiver, men en række af dem skal medarbejderen altså beskattes af. For eksempel er der ofte det, at man kan få betalt at flytte bohave fra et land til et andet. Men det skal medarbejderen altså efter skatspraksis beskattes af, hvis man tager ansættelse i det danske selskab og ikke er udstationeret for en kortere årrække. Og det betyder også, at en række af de her, sådan for eksempel at få nyt kørekort og at få et dansk kørekort og få en dansk bankkonto osv., det kan arbejdsgiveren godt tage fradrag for, men medarbejderen skal altså beskattes, hvad enten han er indstationeret eller han har taget varig ansættelse her i Danmark. For det er ikke et løngode, der er skattefrit som udgangspunkt. Og det betyder også, at man som arbejdsgiver skal indberette det korrekt. Og skat har altså fokus på det her. Så hold nu for øje, at I sørger for, at medarbejderen bliver beskattet af de goder, de skal. Ikke fordi, at jeg vil overbeskatte medarbejderne, men fordi der opstår en rigtig dårlig stemning, hvis medarbejderen lige pludselig finder ud af, at de har betalt for lidt i skat. Og endelig så skal I også sørge for, at I er compliant med jeres indberetninger, fordi fejl i indberetningerne på A-skat med videre, det er jo behæftet med bøde og kan få nogle andre konsekvenser. Og så er vi kommet til sidste punkt, og jeg tror ikke engang, jeg er gået over tiden endnu, Henrik. Jeg har 2 minutter endnu. Jeg er så heldig. Og den går på selskabers investering i værdipapirer. Og det kunne sådan set også godt gælde fysiske personer for noget af det vedkommende. Men når man laver investeringer i værdipapirer, så starter man med at finde ud af, hvad er det for et værdipapir, jeg køber? Er det et aktie, eller er det en aktie eller en anpart, eller noget, der svarer til en aktie eller anpart? Det er jo ikke svært at nå frem til konklusionen, hvis det er et dansk selskab, man investerer ind i. Men hvis det er et udenlandsk selskab, så skal man passe på, fordi en gang imellem, så for eksempel et LLC, det er et selskab med begrænset ansvar, ligesom et aktieselskab eller et anpartsselskab. Men andre gange, afhængig af ejeraftalen og vedtægterne, så er det faktisk en transparent enhed. Og der ligger afgørelser på begge dele. Og det har noget betydning, fordi hvis ikke det er et aktie- eller anpartsselskab, så skal I ned og se på, hvad det er, der ligger nede i maven på den her udenlandske enhed, som er transparent. Det skal I jo øvrigt også, hvis det er en dansk transparent enhed, men det er lidt nemmere at identificere. Så første øvelse er at finde ud af, er det her et selskab med begrænset ansvar, eller er det en transparent enhed, som for eksempel et LLP? Når I har fundet ud af det, og det måske er, der er et selskab med begrænset ansvar, så skal I måske finde ud af, om det er noteret eller, eller ikke noteret, altså børsnoteret eller unoteret. Og her skal I ind og kigge på de lister, der er inden juridisk vejledning. Og det er faktisk relativt nemt at slå op, om en børs er et reguleret marked eller ej, efter skats opfattelse. Så slå nu efter, fordi selvom et værdipapir har et ISIN-nummer, så er det altså ikke nødvendigvis et værdipapir, der er noteret på et reguleret marked. Når I så har fundet ud af, hvad det er for et værdipapir, I har investeret i, så skal I finde ud af, hvad det er for et afkast, I får. Fordi der ser vi også rigtig ofte, at der sker fejl. At man får selvangivet af noget af en aktieavance, og den måske ovenikøbet er skattefri, fordi det er på unoterede aktier. Men hvis man har under 10%, og det i stedet var et udbytte, så skal man jo betale 15,4% i skat her i Danmark. Og det er ikke altid, hvis man for eksempel investerer via kapitalfonde, at man kan få oplysninger om, hvorvidt noget er en aktieavance eller udbytte. Og i nogle kapitalfonde, der laver man faktisk tilbagesalg til udstedende selskab, når man skal ud af en investering. Sådan forstået, at når man skal have sit proveny retur, så sælger man sine aktier i det selskab, der har udstedt den, tilbage til selskabet selv. Og så bliver det udbytte inden for dansk skatteret. Og man kan ikke få dispensation, medmindre man sælger hele sin post. Og så går man fra, at man lige pludselig havde en skattefri aktieavance på nogle unoterede aktier, til at have et skattepligtigt udbytte. Og grunden til, at jeg også nævner det, det er fordi, man bør være opmærksom, når man laver investeringerne, foretager investeringerne, at man beder om, at man skal have noget materiale, så man kan lave sin danske selvangivelse.
Og det er så vigtigt, fordi skattemyndigheden har fokus på det her, og de kræver altså, at vi graver relativt dybt sammen med jer på at kan finde den rigtige selvangivelsesposition på det pågældende afkast. Og det kan være svært, hvis det er en udenlandsk fond, som egentlig ikke har så mange danske investorer, fordi så er de lidt mindre samarbejdsvillige, og særligt, hvis ikke man har sagt det upfront. Så således opløftet i skattejunglen, så vil jeg give ordet videre til Anders. Tak for det, Karina. Og vi går videre til moms afgifter. Mit navn er Anders Strand Jebsen, partner i PwC og leder af afdelingen for moms og afgifter. Og vi har taget sådan et udpluk af det, der er sket i 22. Og det er sådan en blandet buket. Vi håber, at uanset at det er meget forskellige virksomheder, der ser med i dag, at det rammer noget, så alle får noget, der er relevant med herfra. Vi starter ud med de nye renteregler, som er vedtaget. Så kigger vi på forskellige opmærksomhedspunkter. Noget, vi ser, er typiske fejl hos virksomheder, og også noget, som skattemyndighederne har fokus på, når de er på kontrolbesøg. Så går vi til fast ejendom i et område, der er i løbende udvikling, så der sker en del, og der er også sket noget i 22. Så kigger vi på elladestander, en del af den grønne agenda, hvor vi jo sidste år kiggede på godtgørelse af elafgifter, og nu kigger vi lidt mere på moms-siden. Så kigger vi på handel med varer over landegrænsen, hvor vi kigger på to eksempler. Et omkring kædehandel og et andet omkring trekantshandel. Så kigger vi helt kort omkring fritagelsen omkring kunstnerisk virksomhed. Og så kigger vi på elafgiften, hvor der er godt nyt i forhold til, at der er en vis besparelse, i hvert fald for flere. Og så kigger vi på DAC 7, det her nye regelsæt omkring indberetning af handler, der formidles via elektroniske platforme. Og så endelig nogle få nedslag omkring noget kort nyt. Yes, men rentereglerne. Man kan sige, tidligere der var vi jo meget venlige på moms- og afgiftsområdet, forstået på den måde, at hvis man ikke afregnede det, man skulle, jamen, så fik man at vide, at det skulle man gøre, men der kommer ikke renter på. Så virkelig kommer man bare til at betale det, man skulle have betalt fra starten. Det har man gjort op med nu og vedtaget regler omkring renter. Og en del af regelsættet, det er allerede trådt i kraft. Det gjorde det her den 15. juni sidste år. Og det er den del, hvor man egentlig skulle have været registreret for moms eller en afgift. Det kunne være en lønsumsafgift eller en af de mange punktafgifter. Hvis man ikke har været registreret, og man gør det med tilbagevirkende kraft, jamen så bliver man altså ramt af renter. Det er trådt i kraft. Den del, der ikke er trådt i kraft endnu, men vedtaget, det er der, hvor man siger, at man har været registreret for moms og de forskellige afgifter, men man har bare betalt for lidt. Man har betalt for lidt i salgsmoms eller taget for meget i fradrag på købsmoms siden, og det samme med energiafgifter med videre. Der kan man sige, der har man sådan set et fortsat sådan et rentefrit vindue. Vi afventer noget systemudvikling fra skattemyndighedens side, og det seneste udmelding, det er, at de forventer, at den her del af rentereglerne træder i kraft midt i år. Så det vil sige, 1. juli er nok et meget godt bud. Når reglerne trådte i kraft, så kan man sige, så gælder der også forskellige muligheder for at få dispensation, hvor man alligevel ikke bliver ramt af de her renteregler. Kan man sige, vi har været i dialog med Skattestyrelsen omkring det her nye regelsæt, og jeg tror, det er fair at sige, at I må forvente, at den her adgang til at ikke blive pålagt renter, den bliver fortolket restriktivt. Så endnu en god grund til også at være compliant, kan man sige, inden for moms og afgifter. Og noget af det, som man kigger på, noget af det, som vi ser, sådan et udpluk, det har vi nævnt her til venstre. Kan man sige, en af de klassiske problemstillinger, det er jo kantinemomsen. Og man kan sige, det er jo noget, som skattemyndighederne bestemt har konstateret, at der ofte er fejl i. Det er ikke nødvendigvis store beløb, men der er ofte fejl i det. Og det har gjort, at man her i 22 har udstedt endnu en guide for ligesom at hjælpe og nå frem til, hvad man skal betale i kantinemoms, og man også skrevet brev ud til ca. 25.000 virksomheder i november måned. Og det betyder nok, at nu forventer skattemyndighederne nok, at man så at sige en gang for alle får kigget på kantinemomsen og sikret, at man gør det rigtigt. Og vi har nok forventning om, at hvis de konstaterer, om ikke andet i hvert fald klare fejl, at så er der også en risiko for, at de giver en bøde, hvis de kommer på kontrol. Det vi ofte ser, det er, at der kan være tvivl om, jamen har man hovedet en kantine? Nå, vi oplevede desværre lige et teknisk uheld, men jeg håber, vi er tilbage igen. Det beklager vi.
Vi var i gang med kantinemomsen, et fokusområde fra skattemyndighedernes side. Kan man sige, både om man har en kantine, hvordan man opgør grundlaget, og hvad er det for en metode? Hvor, kan man sige, vi har også lavet en nyhed, hvor man kan dykke ned og få nogle flere detaljer omkring det. Fordi som sagt, det er et område, som vi forventer, at skattemyndighederne forventer, at der ligesom er styr på, om ikke andet fremadrettet. Det næste punkt, det er omkring opsætning i ERP-systemer, hvor vi oplever, kan man sige, opsætningen nogle gange gør, at man systematisk betaler for meget eller for lidt. Og igen her, kan man sige, de kommende renter gør, at det kan blive dyrt med de her systematiske fejl. Noget andet, vi også oplever, det er en tanke om, jamen, hvis man er en fuld momspligtig virksomhed, så siger man, jamen, så har man jo fuld momsfradragsret. Og det er sådan set også rigtigt, men der er forskellige udgiftskategorier, hvor man ikke har fuld fradragsret, og det skal man selvfølgelig være opmærksom på. Det er blandt andet de her personaleudgifter, blandt andet omkring PC og mobil, som man også kan bruge privat. Det er repræsentation, udgifter til biler med videre. Noget andet, det er, hvis man sælger varer hen over landegrænsen, EU, hvor man kan sige, så er det jo jer som sælger, der har forpligtelsen til at sikre, at I opfylder betingelserne for at kunne sælge moms frit. Fordi ellers så vil myndigheden sige, jamen, så skal I afregne dansk moms. Og det vi oplever nogle gange, det er, at det kan være svært at dokumentere. Nogle gange kommer skat jo 2-3 år efter salget, det er sket. Og på det tidspunkt er det selvfølgelig vigtigt, at man kan dokumentere, at de her forskellige betingelser for det momsfrie salg er opfyldt. Blandt andet, at køber er momsregistreret. Det er en klassisk udfordring. Noget andet, det er i virkeligheden købsiden. Det er, at man køber fra udlandet som virksomhed. Det kan være varer, hvor man skal huske at beregne erhvervelsesmoms, og hvis det er ydelser, så husk at beregne reverse charge moms. Og særligt på ydelsesiden, der oplever vi flere, der i hvert fald nogle gange glemmer, at når de modtager en faktura uden moms, jamen det betyder ikke, at den er uden moms. Det betyder bare, at det er jer som virksomhed, der skal beregne den her reverse charge moms. Man kan sige, at hvis I har fuld fradragsret, så kan man sige, så går det jo i nul. Så det vil sige, at I skylder ikke skattemyndighederne noget, men det er formelt en fejl. Kan man sige, hvad er det, hvis I ikke har fuld fradragsret, så er det jo i virkeligheden, at I skylder skattemyndighederne penge. Det her det er bare et lille udpluk af nogle af de ting, som skattemyndighederne har fokus på. Igen en opfordring til, at I virkeligheden får kigget ind i det, og i virkeligheden bruger den her mulighed for at kunne indbetale, uden at der kommer renter på. Det ved vi, det er der flere virksomheder, som har gang i nu, og som vi også hjælper. Noget andet, og det er ikke, fordi det skal være en skræmmekampagne, men det er, at vi jo ved, at skattemyndighederne, de har opruster internt, de vil rigtig gerne mere ud på kontrol, som også forventer, at der kommer flere kontrolbesøg. Samtidig så oplever vi også, kan man sige, en øget tendens til at fastslå, at så at sige klare fejl, at det er udtryk for grov uagtsomhed. Og det betyder, at man ikke kun går 3 år tilbage, men 10 år tilbage, og med de nye renteregler, så kan man blive ramt hårdt, også med rentereglerne, for de kan også gå op til 10 år tilbage. Og så har vi også den her mulige bøderisiko. Kan man sige, hele den her bevægelse, der har været på afgiftsområdet med de 10 år tilbage, og den her bøderisiko, det oplever vi også, om ikke andet, en vis øget tendens til inden for momsområdet. Så det er et område, man forventer, at man prioriterer og sikrer, at man er compliant. En anden ny ting, som er vedtaget, men ikke rådt i kraft nu, det er det, I ser på højre side. Det er der, hvor I har delvis fradragsret. Det vil sige, der, hvor I har noget momsfritaget aktivitet. Og der kender I jo først jeres endelige pro-rata-sats, altså den sats, I bruger fradrag for jeres fællesomkostninger. Den kender I jo først, når året er gået, det vil sige, når I kender omsætningen og omsætningsfordelingen. Der har man så sagt i det nye regelsæt, jamen uanset man løbende har taget for meget fradrag, så udløser det ikke et rentekrav, så længe at man sikrer den her korrektion af pro-rata-satsen og den indbetalte. Regnskabsårets afslutning. Så det vil sige, hvis man har kalenderåret som regnskabsår, og man er månedsafregnende, så er det altså kun et spørgsmål om tid, når den bliver sat i kraft. Yes. Så fast ejendom, kan man sige, hvor som jo har den her kombination, at det er komplekse forhold, løbende udvikling, ofte mange penge. Så det er jo noget, der bestemt kræver en opmærksomhed, så man ikke får det her røde kort. Det er ikke kun i fodbold og i håndbold, man kan få det. Det kan man altså også inden for på det her område. Og det gælder sådan set både myndigheden, og det gælder sådan set også jer som virksomhed. Det første til venstre, det er i virkeligheden Skattestyrelsen, der fik det såkaldte røde kort. Det fik de af Landsskatteretten.
Det var omkring forståelsen af, hvornår noget er en gammel fast ejendom, og dermed kan sælges momsfrit. Altså tanken er, at hvis køber skal bruge det her til boligformål, så ønsker man naturligt, at det, den her ejendom kan sælges uden moms. Hvis det er en byggegrund, man sælger, så vil den altid udløse moms. Hvis det er en gammel fast ejendom, man sælger, så er den uden moms. Der har Skattestyrelsen tidligere opereret med et krav om, at den her gamle bygning, der er på grunden, at den kan tillægges værdi, og dermed salget kan være uden moms, jamen så skal den være funktionsdygtig. Det har landsskatteretten så fastslået, at det simpelthen ikke er overensstemmelse med EU-retten, så det krav, det kan man ikke opstille. Så det vil sige, at man har sådan set udvidet begrebet, hvornår noget er en gammel fast ejendom. Herudover så har man også fastslået, at en ejendom, det er sådan hver grundfast konstruktion, og det betyder, at det ikke bare så at sige, traditionelle bygninger, der kan tælle som en ejendom, men også andre former, nemlig, som der står her, parkeringsanlæg og garageanlæg med videre. Så et positivt nyt i forhold til, hvis man er inde for de boligbranchen, og man skal købe nogle grunde med ejendom. Til højre, så ser I, kan man sige, nogle muligheder. Man kan sige, inden for momsen generelt, kan man sige, man må jo gerne se momsen som en omkostning, det vil sige, det at planlægge, det at strukturere sig, som man siger, klogt, det må man gerne. Dog så er der en grænse, og den grænse, uanset man sådan set formelt opfylder alle regler, det er, at Skattestyrelsen har mulighed for at fastslå noget af misbrug. Og det har de blandt andet, hvis man kan sige, hvis hovedformålet med det, man gør, det er at spare moms. Og det er jo da kunstigt konstrueret, så har man mulighed for at fastslå det misbrug, og i virkeligheden så frakende det nogen retsvirkning rent momsmæssigt. Man kan sige, at en af de måder, som også har været foran skatterådet, vi kan finde svar på, det var, hvor man siger, at hvis man har to matrikler, en matrikel, der er ubebygget, og en, der er bebygget, altså med en gammel ejendom. Hvis man sælger dem hver for sig, så vil den her ubebygget, hvis det er en byggegrund, vil udløse moms. Hvis man derimod sammenlægger de to matrikler, så er det en fast ejendom momsmæssigt, man sælger, og når der er en gammel fast ejendom på, så vil det jo betyde, at det hele kan være uden moms. Det kan man sige, formelt set, det vil man godt kunne. Det man bare skal være opmærksom på, at der skal være en hovedbegrundelse, der ikke hedder spare moms, men en anden såkaldt forretningsmæssig begrundelse. Og det kunne jo være, at man siger, jamen for at køber kan gennemføre det projekt, som køber har tænkt, eksempelvis at få ibrugtagningstilladelse, jamen så er det nødvendigt, at man sammenlægger de her to matrikler. I givet fald, så kan man godt, ellers så er der en risiko for, at det bliver underkendt rent momsmæssigt. Og det vil sige, så bliver salget ikke momsfrit, men delvist momspligtigt. Og det samme gælder sådan set, hvis man har flere matrikler, som bliver registreret under det samme BFE-nummer, altså bestemt fast ejendom, så bliver det også set rent momsmæssigt som salg af én fast ejendom. Og hvis den er bebygget med en gammel ejendom, så er det hele momsfrit. Og igen her, den mulighed kan være at lave den her registrering, men igen, så har man risikoen for misbrug, man skal være opmærksom på. Yes, så har vi elladestander. Man kan sige, en del af den grønne agenda og et område, som vi har fået en hel del spørgsmål omkring, og flere og flere virksomheder ønsker selvfølgelig at etablere de her elladestander i forskellige variationer. Sidste år, som jeg nævnte engelskvis, der nævnte vi den her mulighed for, at man som virksomhed jo kan få næsten fuld godtgørelse af elafgiften efter sådan en særregel. I forhold til momsen, der kan man sige, der er det sådan set de almindelige regler, der er ikke nogen særregler, der gælder. Samspil mellem moms og afgifter kan være kompliceret. Kan man sige, et eksempel på det her samspil, det var den her administrationsaftale. Altså der, hvor en virksomhed vil bruge en elladestander, men lade en anden virksomhed, så at sige, drifte den. Og så indgår man en administrationsaftale, det vil sige, at operatøren har sådan set driftsansvaret for den her ladestander. Og det betyder, at det er så operatøren, der egentlig får retten til at få godtgjort den her elafgift. Og det er uanset, at man jo som virksomhed er den, der afholder elafgiften. Og det har gjort, at der er ligesom flere, der har kigget ind i at sige, jamen så vil operatøren gerne, så at sige, kompensere virksomheden for den her elafgift, man har fået godtgjort. Og det må man sådan set, det må man sådan set godt. Og så spørgsmålet er bare, kan det få momseffekt? Og det har vi to bindende svar på. Det seneste her i 22, som siger, jamen man kan godt give et prisafslag. Og tanken er jo, at man vil bruge den her godtgørelse af elafgiften, den vil operatøren gøre til at nedsætte det fee,
som operatøren skal have efter administrationsaftalen. Det vil sige, dermed kommer der jo mindre moms på det her fee. Og den her moms, som vi kan se lidt senere, i flere tilfælde, så vil man som virksomhed jo ikke kunne fratrække den. Så derfor er man interesseret i, at det fee, og dermed den moms, der skal på det fee, det bliver så lavt som muligt. Og det har man sagt, det prisafslag, det kan man fint give. Der er bare en grænse, man kan kun sætte det her fee momsmæssigt ned til 0. Så det vil sige, uanset at den elafgift, som operatøren er blevet godtgjort, overstiger det fee, der er under administrationsaftalen, så kan det ikke betyde, at operatøren får et negativt momsgrundlag. Så der er altså ikke noget negativt moms, der kan angives til skattemyndighederne. Det anerkender man simpelthen ikke. Og det er det, Skatterådet det fastslog i et bindende svar fra august sidste år, og fik gjort her i september, og som er kommet i hvert fald som en overraskelse for flere i branchen, og som er ved at kigge ind i, hvordan er det, vi skal håndtere det fremadrettet. Omkring momsfradragsretten, som nævnt, det er sådan set de almindelige regler, der gælder, når vi kigger på etablering og løbende drift af elladestandere. Og man ser, at det er en driftsudgift, så det, man sådan skal kigge på, som I kan se på skemaet her til højre på sliden, det er, jamen, hvad er det for en bil, vi har med at gøre, og i visse tilfælde også, hvordan bruger vi bilen? Altså, hvilken omfang bliver den brugt i virksomheden? Og som det fremgår her, jamen, altså, hvis det er vildpladebiler, der bliver brugt i forhold til den elladestander, jamen, så er der ingen fradrag, uanset hvordan man bruger det i virksomheden. Mens de her små vildpladebiler, som I også kan se, jamen, der er der fuld fradrag for den her moms, hvis man som virksomhed i øvrigt har fuld momsfradragsret. Altså det er de almindelige regler, der gælder. Kan man sige, for de særligt interesserede, der har vi lavet en guide, som I kan hente på hjemmesiden, som omtaler og går nærmere ned i både momsen, afgifterne og skattedelen, både kan man sige selskabsskattedelen og også personskattedelen, hvordan man håndterer det i forskellige situationer, når vi taler elladestander. Og den er selvfølgelig velkommen til at hente. Yes, jamen så går vi til handlen med udlandet, hvor vi virkelig vil nævne to eksempler, som viser, at man skal holde tungen lige i munden. Det første, det er det her kædehandel ud af EU, altså der, hvor man eksporterer en vare ud af EU. Og der har vi fået et bindende svar sidste år fra Skatterådet, som i virkeligheden siger, jamen hvem der toldretligt er eksportøren, er ikke nødvendigvis den samme som den, der momsretligt er eksportøren. I kan se eksemplet her, og figuren her nederst, det var i virkeligheden et led, hvor A solgte til B, som sælger til C, som så sælger til D. Det vil sige tre faktureringsled og en varebevægelse. Den går fra A i Danmark til D i et tredje land. Kan man sige, A var toldretligt eksportøren, fordi A var den, der stod som eksportør på udførselsangivelsen. Og så kunne man forledes til at tro og tænke, jamen så er det jo salget fra A til B, der også er momsretligt, er den momsfrie eksport. Og det sagde Skatterådet, når vi skal kigge på, hvem der er momsretligt af eksportøren, og dermed den, der nyder godt af fritagelsen, så skal man kigge på, hvem er det, der er ansvarlig for varebevægelsen. Altså, hvem er ansvarlig for, at varerne bliver sendt ud af EU. Og konkret, så var det B, altså slutbrugeren, der var ansvarlig for det. Og det betød så, at det var salget fra C til D, der var omfattet af den her momsfritagelse for eksport. Så det betyder så omvendt også, at salget fra A til B, som man måske kunne tro, var det momsfrie led, det var, kan man sige, et momspligtigt led. Det ville et lokalt salg. Her var det i Danmark, så det vil sige, at A skulle altså afregne moms, dansk moms til myndighederne. Så kan man sige, et eksempel på, at told og moms i flere sammenhænge er forskellige og skal holdes adskilt. Det andet eksempel, det er omkring trekantshandler, altså også inden for kædehandler. Og det kunne man jo forledes til at tro, at momssystemet, det er jo EU-baseret, så det vil sige, det er jo EU-kommenteret, så man kunne tænke, jamen momsreglerne, de er jo nok ens, og fortolkningen er jo nok ens. Og som mange af jer vil vide, så er det desværre ikke tilfældet. Der kan være ret stor forskel, ikke mindst i, hvordan regler bliver fortolket, også selv de samme regler, hvordan de bliver fortolket. Og et eksempel på det, det er inden for de her trekantshandel, altså den her kædehandel. Og eksemplet, det er angivet her, kan man sige, nederst på sliden, hvor man i virkeligheden har de her fire led. Altså en virksomhed i land A sælger til en virksomhed i land B, så sælger man videre til en virksomhed i land C, som så sælger videre til
en fjerde virksomhed, som også ligger i land C. Og der er en varebevægelse. Så siger man, jamen A i eksemplet her er ansvarlig for, at varerne flytter sig, er ansvarlig for varebevægelsen. Det betyder, at det er salget fra A til B, som er, kan man sige, momsfrit, som en momsfri EU-handel. Så er spørgsmålet, jamen hvad med B's salg? Altså virksomheden i land B, salget til C, er det også momsfrit? Jeg har et princip om, hvis det er en kædehandel, det vil sige, der er flere led, salgsled, men der er kun én varebevægelse, så er der kun ét led, der kan være momsfritaget. Resten vil være lokale salg, der udløser moms, enten i afsender- eller modtagerlandet. Der har vi dog den her undtagelse omkring trekantshandler, hvor man siger, jamen hvis B i virkeligheden er en mellemhandler, så vil det salg også kunne være momsfritaget. Så hvis det er salget fra B til virksomhed i land C, det andet led, det vil også kunne fritages efter trekantshandelsreglerne. Sådan vil man se det i Danmark, uanset vi har det fjerde led. Det der udfordring, det er, at hvis land C, det eksempelvis er Tyskland, så fortolker man reglerne anderledes. Så siger man, jamen fordi vi har et fjerde led, og varen sendes direkte til det fjerde led, som eksemplet her, så kan man ikke bruge trekantshandelsreglerne. Og det betyder, at virksomheden i land B skal altså lade sig momsregistrere i land C og afregne tysk moms. Så det vil sige, hvor man ud fra et dansk synspunkt måske troede, at man var ude af momshåndtering, man skulle ikke lade sig registrere, man skulle ikke afregne i eksempelvis Tyskland, så siger Tyskland, det skal man. Så eksempel på, at det ikke er nok bare at undersøge et lands regler og fortolkning, man er virkelig nødt til at kigge på flere landes fortolkning, desværre. Yes. Ultra kort omkring den her fritagelse omkring kunstnerisk virksomhed. Noget, vi talte en del om sidste år. Man kan sige, inden valget, der var der fremsat et lovforslag om, at det kun skulle være kunstneren, forfatteren, der var momsfritaget, mens alle andre, kan man sige, skulle fremadrettet ikke nyde godt af den her fritagelse. Og det betyder, at de her kulturprodukter, de vil så være de dyrere. Valget gjorde jo, at det her lovforslag, det blev, kan man sige, at det bortfaldt, og nu må vi jo se, om det bliver genfremsat igen. Man kan sige, at det her lovprogram, der blev sendt på gaden her den 17. januar, det indeholdt ikke nogen varsling omkring, at man vil indskrænke den her momsfritagelse. Så tiden må vise, om vi ender der, eller vi holder fast i den nuværende mere brede momsfritagelse. Elafgiften, der kan man sige, der er i hvert fald besparelse, i hvert fald for nogen. Den første del ser til venstre, der har man jo givet sådan en vinterhjælp, hvor man jo har besluttet, at man nedsætter elafgiften til de her 0,8 øre per kilowattime her fra 1. januar frem til den 30. juli. Og det kan man sige, hvis man er en fuld momspligtig virksomhed, der har fuld fradragsret, så kan man sige, så har det jo ikke rigtig nogen betydning, fordi man kan alligevel få godtgjort den. Og man kan faktisk få godtgjort den helt ned til de her 0,4 øre per kilowattime, som er EU's minimumsats. Så kan man sige, så den her hjælp, det er jo i virkeligheden til private, til husholdningerne, og så er det en hjælp til de virksomheder, der ikke har fuld momsfradragsret. Men det er en vinterhjælp, så det vil sige, her fra 1. juli skal vi være opmærksom på, jamen så stiger satsen. Det kommer ikke helt op på niveauet fra 22, men tæt på. En anden, kan man sige, lempelse, og den er permanent karakter, det er i forhold til liberale erhverv, som I ser på højre side af sliden, hvor man har sagt, at med fremadrettet virkning, fra 1. januar, der fjerner man den her begrænsning om, at virksomheder, der hører under det her bilag omkring liberale erhverv, at de nu kan få godtgjort elafgiften på samme måde som alle andre virksomheder. Og det er jo sådan advokater, revisorer, rådgivende ingeniører med videre. Og det betyder så fremadrettet, at de også, kan man sige, kan få godtgjort efter de almindelige regler, når vi taler sådan almindelig elforbrug, det vil sige det, man bruger til maskiner, til computer, til belysning og videre. Så noget positivt for dem. Så skifter vi spor lidt omkring DAC 7, kan man sige, noget, der tager afsæt i et EU-direktiv fra 21, og som blev vedtaget sidste år. Der kom en lov og en bekendtgørelse og en vejledning, og som går ud på, at man som til en digital platform, der skal man indberette en række handler, som sker via den platform, som man opererer. Noget, der måske er gået lidt ind under radaren for i hvert fald for mange, men det er noget, der er trådt i kraft her fra 1. januar,
Og kan man sige, der var sådan set en registreringsforpligtelse her den 9. januar. Og så skal man ellers holde øje med de handler, som sker på ens platform fra 1. januar og så året ud, og så skal man indberette i januar 24. Og de handler, man skal holde øje med, det er der, hvis der er tale om udlejning af fast ejendom, udlejning af transportmidler eller salg generelt af varer, eller udbud af de her personlige tjenestydelser, som der står. Og det er for eksempel rengøring og madudbringning. Man kan sige, at der er jo nogle platformer, der selvfølgelig er ret oplagte, at man som operatør af en platform er omfattet. Andre er det måske lidt mere tvivlsomt. Og når vi læser definitionen af, hvad en platform er, hvor man jo angiver, at det kan også være en webshop. Altså visse webshops er også en platform i den her sammenhæng, så synes vi i virkeligheden, det er mindre klart, og hvor vi i virkeligheden mangler nogle fortolkningsbidrag fra skattemyndighederne for, om man i virkeligheden falder ind under det her regelsæt. Et regelsæt har ikke specifikt noget med moms at gøre, men i virkeligheden brede omkring skatter og lukke det her skattegab for ligesom at få indsigt i nogle af de her skattepligtige indtægter, som myndighederne ellers ikke måske naturligt vil få indsigt i og dermed har mulighed for at beskatte. Så lige afslutningsvis lidt kort nyt. EU-kommissionen kom her den 8. december med et forslag til ændring, sådan ret omfattende i virkeligheden, med tre hovedområder. Det første omkring elektronisk fakturering, det andet omkring at sådan en real-time eller næsten real-time momsrapportering, et tredje eller et andet ben omkring de her platforme, altså at man siger en øget rapportering forpligtelse, det vil sige, at blandt andet at platformen i videre omfang skulle anses for at købe og sælge det, der sker på platformen. Og så den tredje omkring, at man i videre omfang skulle bruge én momsregistrering på tværs af EU, hvor man blandt andet udvide den her one-stop-shop-ordning. Kan man sige noget omfattende, og noget, som i givet fald vil ramme, kan man sige, mange. Og nogle regler, man i virkeligheden lægger op til, skulle træde i kraft her allerede fra 1. januar 25, i hvert fald mange af dem. Den første pind omkring elektronisk fakturering og elektronisk momsrapportering, der lægger man op til, at det bliver i 28, at det i givet fald skulle træde i kraft. Men det kun, kan man sige, et oplæg fra kommissionen, det er noget, der kræver enstemmighed, så der kommer formentlig en række ændringer, men i hvert fald noget, som vi følger tæt, fordi det er selvfølgelig noget, der har relevans for rigtig mange i givet fald. Så lige helt kort, den omkring momsfritagelse på uddannelsesområdet, talte vi om sidste år. Vi afventer fortsat de her styresignaler, hvor man lægger op det i udkastene og indskrænker den her fritagelse. Så lad os se, hvordan det ender. Og så har man den her særlige fritagelse omkring undervisning i lægemsøvelser. Så hvis man går til dans eller man går til holdundervisning i fitnesscenteret, så møder man godt af en momsfritagelse. Muligvis så står den for forfald, og det har man lagt op til fra myndighedernes side, men dog så har man i gang sat en landundersøgelse for at være sikker på, at det ikke bare Danmark, der mener, at det her skulle være momspligtigt, men at man også ser den her tendens i andre lande. Og så lige til sidst, fordi for de særligt interesserede, jamen, så kan I læse vores moms- og afgiftsvejledning, og det ligger her i en opdateret udgave på hjemmesiden. Og det var i virkeligheden ordene fra mig, og så vil jeg give ordet til dig, Henrik. Ja, tak. Det næste emne, det er lidt regnskab, og det er regnskab i bred forstand, vil jeg sige, fordi vi tager også lidt omkring bogføringsloven med. Så jeg har lige en kort opdatering på bogføringsloven, som jo blev vedtaget her i sommer, og som faktisk er trådt i kraft for store dele af lovens vedkommende. Så har jeg lidt omkring fokuspunkter for årsrapporten 2022, forskellige emner, og til sidst lige en lille bitte smule for børsnoterede selskaber. Hvis vi prøver at se bogføringsloven og den her tidslinje, er der flere af jer, jeg tror, der har set sådan gennem tiden. Loven er trådt i kraft 1. juli 2022. Når jeg så siger, at størstedelen af loven rent faktisk er trådt i kraft, så er det faktisk sådan, at de få bestemmelser, der er omkring digital bogføring, de er endnu ikke trådt i kraft. Og de få bestemmelser om digital bogføring, det er den, der har den største effekt. Så det, som vil udgøre den største forandring, det er faktisk endnu ikke trådt i kraft. Så derfor kan man sige, at det, der er trådt i kraft, det er omkring beskrivelse af bogføring, vi kommer tilbage til, og så mange af de bestemmelser, der i øvrigt er videreført fra den gamle lov. Men hvornår kommer det her med digital bogføring? Ja, det kommer lidt an på, hvilken type bogføring man vælger. Fordi når vi taler digital bogføring, så kan man egentlig vælge en ud af to modeller. Enten kan man tilpasse sit eget system, så det bare lever op til de krav, der sættes,
Eller også så kan man vælge et godkendt system, som Erhvervsstyrelsen har godkendt. Og det er faktisk det sidste, som vi starter med, fordi der skulle komme en bekendtgørelse her 1. januar, som Erhvervsstyrelsen bare har udskudt lidt. Den bekendtgørelse skulle sige, hvilke krav skulle være opfyldt for de systemer, der skulle godkendes inde i styrelsen. Og det skulle egentlig lige så stille sådan begynde at komme ud, og så skulle man helt frem til 1. oktober 2023 kunne tilpasse systemerne, og så skulle de begynde at blive godkendt på det tidspunkt. Og meningen var så, at han omkring 1. juli 2024, så ville man skulle bruge de her godkendte systemer. Det vil sige, at regnskabsåret og begyndes 1. juli 2024 eller senere, der skulle man begynde at bruge de godkendte systemer. Vi ved ikke helt, om den tidsplan ender med at holde, eller den bliver udskudt lidt. Men det finder vi ud af inden for den kommende tid. Et bud vil være, at den her bekendtgørelse, den nok kommer ud inden for de næste måneder, og der har vi måske lidt mere viden omkring tidsplanen. Det har hele tiden været meningen, at de virksomheder, som siger, at vi vil ikke bruge godkendte systemer, vi ønsker simpelthen at bruge vores eget system, og så få det tilpasset, jamen de skal formentlig efterleve præcis de samme regler, men de skulle have en lille smule længere tid til det. Men altså, vi udsender nyt, lige så snart vi ved mere omkring den her tidsplan, og lige så snart vi ved mere om de krav, der stilles. Jeg har lige et udpluk af de forventede krav med til sidst i min præsentation her om bogføringsloven. Hvad er det ellers, der er holdt i kraft? Ja, nu skal vi ikke længere bruge udtrykket god bogføringsskik og bogføring efter virksomhedens art og omfang. Nu skal vi i virkeligheden tilrettelægge og udføre vores bogføring under henvisning til virksomhedens kompleksitet, antal transaktioner og transaktionernes økonomiske omfang. Er der forskel i det? Nej, det er der faktisk ikke. Det er bare formuleret på en anden måde. Men den her bestemmelse siger bare, at hvis vi er en mindre virksomhed, som ikke har så mange transaktioner, som heller ikke beløbsmæssigt er så stort, der kan vi godt vente med at bogføre til lidt senere, end bare lige når transaktionerne er gennemført. Så hvor vi måske troede, vi skulle registrere vores transaktioner snarest muligt, efter de er gennemført, så kan vi måske samle dem sammen hver tredje måned, hvert halve år, afhængig af, hvor mange der er. Så den bestemmelse er bare ret vigtig. Det er den mulighed, vi har haft i den gamle bogføringslov, den er også videreført i den nye. Hvad forstår vi ved regnskabsmateriale? Ja, normalt så forstår vi jo bilag og registrering og så videre. Men derudover er der også en masse andet, der skal opbevares. Som noget nyt skal vi nu til at opbevare også dokumentation for oplysninger i noter og ledelsesberetning vedrørende skøn og vurderinger, som vi laver. Og der kan man sige, hvad er det for noget? Ja, det er, hvis vi for eksempel udarbejder dokumentation vedrørende skøn om eventuelle forpligtelser, vedrørende forventninger til fremtiden, vedrørende ESG-forhold i ledelsesberetning. Den slags ting skal vi opbevare som regnskabsmateriale. Der er ikke nogen pligt til at lave det, så det er kun, hvis vi laver det, så er det, vi skal gennem det efter bogføringsloven. Der er lidt omkring afstemninger, og der får vi formentlig også nogle regler om automatiserede afstemninger ind via de digitale bogføringsregler. Nu kan vi opbevare regnskabsmateriale over alt i verden, så de geografiske regler omkring hovedregler opbevaring i Danmark, de er fjernet, så nu skal vi bare sikre, at det ligger betrygt, men det er i øvrigt godt ligge uden for Danmarks grænser. Så har vi lidt omkring beskrivelse af bogføring. Der har vi jo haft tidligere en lang beskrivelse i paragraf 14 i den gamle bogføringslov. Den er nu forenklet betragtet, så vi skal foretage beskrivelser af, hvordan vi løbende sikrer, at alle transaktioner registreres, hvordan vi opbevarer det, og hvilke medarbejdere der er for de pågældende procedurer. Og når vi taler beskrivelse af bogføring, så har Erhvervsstyrelsen faktisk udsendt en skabelon, som vi kan bruge til at udfylde de tre krav, der stilles til beskrivelse. Jeg har lige gengivet de tre krav her til venstre på sliden, nemlig med vedrørende transaktioner, opbevaring og hvilke medarbejdere, der er tale om. Det har Erhvervsstyrelsen simpelthen konverteret over i en template, der siger, den her template, hvis man følger den, så har man lavet sin beskrivelse, som man nu skal lave det efter loven. Så egentlig er bare at downloade den. Brug den som grundlag for at samle jeres beskrivelser sammen. I kan jo godt have liggende andre steder elektronisk på forskellige breve internt, men til at bruge den her template som en form for indholdsfortegnelse til, hvor I har
materialepengene. Det kunne være meget hensigtsmæssigt at gøre det. Når vi taler digital bogføring, så kan man som nævnt overholde det på to måder. Enten ved sit eget system, eller ved at bruge et godkendt system fra Erhvervsstyrelsen. Når vi taler digital bogføring, så er det i første omgang selvfølgelig registreringerne, der skal være digitale, og som udgangspunkt også bilagene. Alle andre materialer, vedrørende for eksempel kontrolspor, regnskaber, protokoller osv., det behøves egentlig ikke ligge i digital form. Det kan ligge på papir. Det kan også ligge på digital form uden for det her digitale bogføringssystem. Så når vi taler det, der skal ligge inde i det digitale bogføringssystem, så taler vi om registrering og visse bilag, og det kommer jeg lige til på næste side. Fordi når vi taler bilag, som skal ligge inde i det digitale bogføringssystem, så taler vi faktisk om køb- og salgsbilag. Og det betyder faktisk, at når vi får det her digitale bogføringssystem op at køre, og der stilles en masse krav til adgangskontroller, kommentering, opbevaring forskellige steder, sikkerhedskopiering dagligt, og hvor sikkerhedskopien skal ligge inden for EU og EØS, så er der kun tale om, at det er registreringerne, og så købes der salgsbilag. Så hvis vi har en ekstern service provider til at lave løn for os, så vil den eksterne service provider egentlig godt have sit materiale liggende på sin egen server, og så kan vi jo bare bede om at få det, hvis vi har behov. Så har vi jo vores regnskabsmateriale skal ligge på service provideren, og der behøver vi ikke tænke på, om det er en del af det digitale bogføringssystem, fordi det behøves det ikke at være. Så det kan godt ligge opbevaret på anden vis, for eksempel på papir, eller selvfølgelig online, hvis vi har lyst til det. Men derfor har vi alle mulige interesse i, at det med det digitale bogføringssystem, det afgrænses så snæver som overhovedet muligt. Fordi lige så snart vi kommer ude for det digitale bogføringssystem, så har vi langt større frihedsgrader i forhold til at køre ting, som vi hidtil har kørt det. Hvad ligger der ellers i det digitale bogføringssystem? Ja, Erhvervsstyrelsen har udsendt udkast til en bekendtgørelse, hvor de blandt andet har åbnet lidt op for nogle af kravene. Og nu har jeg taget lidt af det med her. Fremsendelse og modtagelse af e-fakturer, det skal være en del af det her system. Og når jeg siger, at det skal være en del af systemet, så er det ikke derved sagt, at det skal være samme applikation. Det kan det godt være, men det kan sådan set også være et ekstra modul, som vi har liggende ved siden af. Og det betyder så, at hvis det skal være en del af et godkendt bogføringssystem, der kan det her, jamen så skal den pågældende leverandør have godkendt både det her modul til e-fakturering og selvfølgelig den applikation, der vedrører selv på bogen. Men man kan også, når vi taler opbevaring af materiale, så kan man godt have en særskilt server, så er den også bare en del af det digitale bogføringssystem med de krav, som betyder i forhold til sikkerhedsopdatering for eksempel, og hvad der ellers betyder. Så vær meget opmærksom på det her, hvad de krav, der stilles. Det behøves ikke være i samme applikation, det kan også godt være i en anden. Man skal bare opfylde kravene, enten ved at bruge standardsystem, eller ved at tilpasse sine egne systemer. Som nævnt kommer der også lidt omkring afstemninger, hvor der bliver krav om en vis form for automatik. Man skal kunne have mulighed for at sortere efter en offentlig standardkontoplan. Der skal også laves en vejledning i systemet. Og så er der blandt andet også krav om indberetning af årsregnskab og moms. Så der skal jo også være et modul i det her, der ligesom giver mulighed for det. Det har vi blandt andet reageret lidt imod, fordi man kan sige, at indberetning, årsregnskab og moms, det har jo strengt taget ikke noget med bogføring at gøre, det er jo noget andet, men det har Erhvervsstyrelsen indtil videre sagt, at det vil de gerne have med ind. Godt, så tager vi fat på årsrapporten 2022, og hvad er det allerede, hvis vi skal kigge på, hvad er det allerede lavet af lovændringer? Det allerførste, jeg har med her, det er lidt omkring revisionspligt. Fordi der blev jo skærpet revisionspligt, det blev vedtaget her sidste år. Og det man siger, det er, at normalt så vil klasse B virksomheder jo få undladet at få foretaget revision af sin årsrapport. Og en klasse B virksomhed, det kan jo være en, som ikke har nogen omsætning og ingen ansatte, fordi det er to ud af tre størrelsesgrænser, man skal være under, før man er klasse B. Så hvis ikke man har nogen omsætning, ikke har nogen ansatte, så er man jo en klasse B virksomhed. Men det, som erhvervet siger her, det er faktisk, kommer over et
balancesum på 50 millioner, så er vi simpelthen så betydningsfulde, for der skal vi simpelthen underlægges revisionspligt. Så vær opmærksom på det. Det er regler, der gælder fra den 1. januar 2023 eller senere. Så får vi også nogle særlige regler om erklæringspligt. Og når vi taler erklæringspligt, så er det vedrørende såkaldte risikobrancher. Og der er lige kommet en ny bekendtgørelse ud om, hvad der er risikobrancher. Det er sådan noget som pizzeria, det er flytteforretninger, og det er restauranter og sådan noget. Så det er vel brancher, hvor man fra myndighedernes side har erfaring med, at der kan måske godt være nogle lovovertrædelser, nogle ting, som ikke kører, som de skal. Så nu siger man altså, nu skal der en revisor ud. Han skal ikke nødvendigvis lave revision. Han skal lave et eller andet derude. Og det kan for eksempel være revision. Det kan også have udvidet gennemgang, review eller assistance. Så vi skal bare have en revisor ind over det. I de situationer, vi har at gøre med en risikobranche, og man to på en anden følgende år har omsætning over 5 millioner kroner. Så er der også gennemført nogle regler, der siger, at hvis man for eksempel har fået et bødeforlæg, vedrørende overtrædelse af hvidvaskloven, eller hvad det er, konkurskarantæne osv., jamen så skal man ikke længere kunne fravælge revision. Hvad har vi ellers af lovændringer? Ja, vi har faktisk nye regler om måltal på det underrepræsenterede køn for store klasse C-virksomheder. Det kommer jeg ind på lige lidt senere. Så er der også kommet en lovændring i bogføringsloven, der siger, at vi skal til at indberette til Erhvervsstyrelsen som en del af at indsende årsrapporten, hvilket bogføringssystem vi har, og hvordan og hvorledes vi har opbevaret vores sikkerhedskopi. Og der kan man sige, hvornår skal vi indberette det? Ja, det skal vi altså først, når de nye regler om digital bogføring træder i kraft. Så det er ikke noget, der lige er her og nu krav. Det er noget, der er henne omkring, som nævnt tidligere, 2024-2025. Så er der kommet nogle ændringer til IFRS'erne, og det er desværre ikke meget. Og de få ændringer, der er, dem har jeg simpelthen samlet op i et bilag til præsentationen her. Så lidt er det. Så hvad skal man så lave, hvis man sidder i en økonomiafdeling nu? Ja, man kunne jo for eksempel begynde at kigge lidt på de nye regler om bæredygtighed. Det kommer jeg også en lille smule til. Men ellers så har vi jo også en begyndende krise. Og hvad betyder det for regnskabsaflæggelsen? Ja, det betyder jo blandt andet den stigende økonomiske usikkerhed, som følge af højere energipriser, stigende renter, inflation, mangel på arbejdskraft stadigvæk. Vi har også stadigvæk lidt corona, i hvert fald i Kina. Ikke officielt, men det har vi vel reelt. Så har vi også krigen i Ukraine, som ser ud til at fortsætte. Og det betyder en masse for regnskabsaflæggelse, blandt andet lidt omkring nedskrivninger, lidt omkring dagsværdier osv. Det vil jeg prøve at gå igennem på de følgende slides. Hvad betyder de stigende renter? Ja, det betyder i hvert fald noget for vores nedskrivningstest, fordi man kan sige efter reglerne, så skal vi jo foretage en nedskrivningstest, hvis det er sådan, så er indikationer på værdiforringelser. Er vi under IFRS, så skal vi altid lave test på goodwill. Men under alle omstændigheder, det forhold, at vi har en stigende diskonteringsfaktor, som følge af en stigende rente, det er jo en objektiv indikation på, at vi skal foretage en nedskrivningstest. Der er selvfølgelig regler, der siger, at hvis vi sidste år havde kæmpe headroom, så kan vi lade være med at lave det, men ellers som hovedregel, så skal vi lave nogle nedskrivningstests. Så det er i hvert fald noget af det, som de stigende renter har udløst. Investeringsejendommen, der betyder det også lidt i forhold til afkastkrav, så det gør, at de automatisk falder lidt i værdi. Pensionsforpligtelser, finansielle instrumenter, som kan opgøres til dagsværdi, og i det hele taget alt omkring opgørelse af dagsværdier. Det er en diskontering, usikkerhed, priser på afledte finansielle instrumenter osv. Vi har også en stigende inflation, som påvirker en del ting. Det er blandt andet selvfølgelig også vores nedskrivningstest. Fordi en ting er, at vi får en stigende diskonteringsfaktor, der i sig selv påvirker hele testen. Så vil vi også se, at hvis vi får stigende omkostninger, jamen så skal de jo også indarbejdes i vores impairment-test. Og hvis nu vi er så uheldige, at vi ikke kan vælge dem over i salgspriserne, så vil de her forhold jo kunne betyde, at vi eventuelt får en nedskrivning. Og når vi nu taler om det der med, om vi kan overvælde de stigende omkostninger i salgspriserne, så kan vi jo komme over en situation, hvor den enkelte kontrakt faktisk er tabsgivende. Jamen, så skal vi jo også hensætte til det. Hvis vi har leasing,
forpligtelser eller leasing aftaler i det hele taget, og det er sådan set uanset om vi er under årsregnskabsloven eller IFRS, så kan man sige, jamen, så skal vi jo tage højde for det. Under IFRS, der regulerer vi jo aktivt eller forpligtelsen, hvis det er sådan, så det er faste indeks. Hvis det er sådan, så vi er under årsregnskabsloven, så kan det jo betyde en højere omkostning. Så det er i hvert fald nogle af de forhold, der kan være relevant. Måske skulle jeg lige nævne lidt omkring Tyrkiet, fordi det er omkring hyperinflation. Det har vi jo særlige regler for under IFRS, hvor man skal følge jeres 29. Hvorimod under årsregnskabsloven har vi ingen udtrykkelige regler. Det, jeg tror, vi er nødt til at sige under årsregnskabsloven, det er jo, hvis man har væsentlig aktivitet i Tyrkiet, så gælder der efter paragraf 11 i det mindste en forpligtelse til at give lidt oplysninger om det, og vi kan også i særlige tilfælde blive forpligtet til at fravige årsregnskabsloven. Så vær opmærksom på at komme forbi paragraf 11, hvis det er sådan, som man har væsentlig aktivitet i Tyrkiet, og man er under årsregnskabsloven. Som nævnt, nedskrivningstesten, den bliver påvirket som følge af blandt andet stigende omkostninger, nedlukning af aktivitet. Måske kan vi ikke overvælde omkostningerne i indtægterne osv. Så der kan der være større usikkerhed omkring det. Vi kan være i en situation, hvor usikkerheden er virkelig stor, og vi siger, vi ved faktisk ikke, om vi er ude i det ene scenarie eller det andet scenarie. Så kan en god idé være at lave sandsynlighedsvægtede scenarier, og så gange dem igen. Og så har vi grundlaget for at lave impairment-testen. Så det er en måde at gøre det på. Jeg vil ikke anbefale, at man siger, at vi har usikkerhed ude i markedet. Derfor forøger vi bare vores diskonteringsfaktor. Fordi det kan være lidt svært at forholde sig til, hvor meget den så skal forøges for at tage højde for usikkerheden. Der kan det være lettere at forholde sig til, hvor meget vi skal skrive ned på indtægterne og skrive op på omkostningerne i budgetperioden. Så det er i hvert fald min anbefaling, at man går den vej og ikke begynder at pille ved diskonteringsfaktoren, ud over det, som den stigende rente i øvrigt berettiger til. Så skal vi være opmærksom på, at vi, hvis vi eksempelvis har aktivitet i, det kan være Ukraine eller Rusland, hvor alting er meget, meget usikkert, og hvor valutakurserne kan svinge meget op og ned. Det er ikke i sig selv noget, der udløser en nedskrivning. Det er selvfølgelig noget, der udløser en effekt på egenkapitalen, når vi kursopregner de pågældende dattervirksomheder. Men impairment-testen af de pågældende aktiviteter kører i lokal valuta. Så hvis vi har en velfungerende forretning i Rusland, og man producerer og sælger ydelser over i Rusland, så kan den jo køre fint. Og det vil sige, så er der ikke grundlag for at få foretaget en nedskrivning på den pågældende aktivitet. Så er det klart, når vi så skal omregne den til koncernregnskabet, så får vi valutaeffekten ind. Men det er ikke noget, der i sig selv er en effekt på nedskrivningstesten. Husk også på oplysningerne. Det er noget, som i hvert fald myndighederne kigger en del på stadigvæk. Vi skal selvfølgelig altid huske at fortælle om vækstraten, budgetperioden og diskonteringsfaktoren før skat. Det er bare ikke virksomhedsspecifikke nøgleforudsætninger. Og det er lige præcis virksomhedsspecifikke nøgleforudsætninger, Erhvervsstyrelsen har haft meget fokus på, fordi det er nogle af dem, som virksomhederne indtil nu desværre har glemt. Så en del virksomheder blev fanget i det. Husk at oplyse om de virksomhedsspecifikke forudsætninger. Det kan for eksempel være forhold, som I lægger ind i budgetperioden, hvor I siger, vi har lige startet en ny aktivitet op på et nyt marked. Det går hammer godt. Det indarbejder vi simpelthen i vores budgetperiode. Det kan også være, at vi har afskediget nogle mennesker, så vi har fået nedbragt vores omkostningsniveau. Det er også noget virksomhedsspecifikt i forhold til nedskrivningstesten. Så det skal man også fortælle om. Hvis det er sådan, så en mulig ændring i de pågældende forudsætninger, altså nøgleforudsætningerne her, ville føre til en nedskrivning, jamen så skal vi give følsomhedsoplysninger. Så de udløses altså først, hvis vi på en eller anden måde er relativt tæt på at skulle nedskrive. Efter årsregnskabsloven, så er der ikke krav om de samme oplysninger. Paragraf 11 kan eventuelt føre til det, hvis det er store beløb, og vi er tæt på en nedskrivning. Men husk på, hvis vi kommer ind i en nedskrivning, så er vi i hvert fald typisk inde i paragraf 67a omkring særlige forhold. Godt. Så har vi lidt omkring klassifikation, finansielle forpligtelser.
Og når jeg siger klassifikation af finansielle forpligtelser, så er det typisk kort og langfristet. Og kort og langfristede forpligtelser, det skal afgøres af forholdene på balancedagen. Så hvis det er sådan, så man har lånebetingelser knyttet til sit langfristede lån, så er det jo vigtigt, at man har husket at kigge på det lige omkring balancedagen. Fordi hvis man kommer frem til her efter balancedagen, desværre på balancedagen havde vi lige overtrådt nogle betingelser, ergo var vi faktisk forpligtet til at indfri vores lån, så skal det pågældende lån stå som kortfristet, uanset at vi efter balancedagen måtte have indgået en aftale med banken om, at vi har lov til at købe videre, og vi ser bort fra det pågældende brud på lånebetingelsen. Så det er ret vigtigt at være opmærksom på det her frem til regnskabsaflæggelsen eller frem til balancedagen. Det er klart, hvis vi har brugt det på balancedagen, og vi efterfølgende får tingene rettet op, jamen, så er det en begivenhed efter balancedagen, vi selvfølgelig skal fortælle om. Omvendt, hvis det er sådan, at vi ikke havde brugt lånebetingelserne på balancedagen, man gjorde det efter balancedagen, så er det også vigtigt at fortælle om som en efterfølgende begivenhed. Har vi omlagt lån, og det er der jo mange virksomheder, der har, fordi vi har haft de her renteændringer, så skal vi tage ind og vurdere, er der tale om en omlægning af lån, eller er der tale om en indfrielse og nyoptagelse af lån? Ja, hvordan finder vi ud af det? Ja, hvis det er sådan, så vi tager og tilbage diskonterer ydelserne på de to lån, det gamle og det nye, med renten på det gamle lån. Og så måler de to værdier i forhold til hinanden. Hvis de ligger inden for plus minus 10% af hinanden, så er der tale om en låneomlægning. Vi har også mulighed for at lægge nogle kvalitative elementer ind, men som udgangspunkt, så hvis vi fejler på den kvantitative test, så vil vi som udgangspunkt tale om låneomlægning. Og hvad betyder låneomlægning? Ja, det betyder faktisk, at vi fortsætter med den hidtidige rente på det nye lån. Der får vi lavet nogle omberegninger af det nye lån, får en effekt ind i resultatopgørelsen nu, og så får vi den hidtidige rente til at køre videre på det nye lån. Så det er egentlig lidt skidt ofte, at vi jo ikke kan reflektere, at vi for eksempel har lavet en nedkonvertering til en lavere rente, hvis vi vel og mærke er en plus minus 10%. Der, hvor det er afgørende, det er, hvis det er samme långiver. Hvis det er sådan, at vi siger, okay, det er forskellige långiver, eller vi er uden for spænden på 10%, jamen så indfrier vi det gamle lån og kører videre med det nye, og det betyder sådan set bare, at så får vi en ny rente ind på det nye lån. Logisk nok, kan man sige. Tabsgivende aftaler og skatteaktiver, det er også nogle af de emner, der kan være relevante i en krisetid. Jeg har nævnt lidt om tabsgivende aftaler. Har vi stigende omkostninger på for eksempel energi, på medarbejder og så videre, råvarepriser, som vi ikke kan vælte over i vores salgspriser, måske fordi vi er bundet af nogle bestemte salgspriser i nogle aftaler, så kan vi faktisk være ude i, at vi har en tabsgivende aftale, som vi skal hensætte til. Skatteaktiver, ja, det er sådan set, som det plejer at være jo. Hvis det er sådan, så vi har at gøre med noget, der hedder på tidligere underskud, så skal vi præstere overbevisende dokumentation for at få lov til at aktivere det. Men hvorfor er det så særlig relevant nu? Ja, man kan sige, hvis det er sådan, at vi i det hele taget skal vurdere, om vi kan udnytte et skatteaktiv, hvad enten det er fra underskud eller ej, jamen så er beviset måske en lille smule mere vanskeligt nu, fordi vi har større usikkerhed i omgivelserne. Vi har simpelthen mindre sigtbarhed, når vi kigger frem, når vi skal lave det budget, der viser, at vi kan udnytte det pågældende aktiv. Så vær bare opmærksom på og kigge på dokumentationen her og se, om vi stadigvæk kan holde det hjemme. Så har vi også ophørende aktiviteter. Det er der jo nogen, der kan løbe ind i, blandt andet som følge af alt det her med Ukraine. Både under årsregnskabsloven og IFRS, så taler vi om ophørende aktiviteter. Og en af de karakteristika, der er ved, at vi har ophørende aktiviteter, det er, at vi skal præsentere resultatet af den ophørende aktivitet netto nederst i resultatopgørelsen. Jeg har lige et eksempel på det om lidt, hvor det skal stå. Det skal stå helt nede i bunden, og det er ofte meget belejligt, fordi det, vi ønsker at ophøre med at drive her, f.eks. ved at sælge det fra, eller ved at lukke det ned på et tidspunkt, jamen det er aktiviteter, som måske ikke går så godt, eller så havde vi beholdt dem jo.
Når vi taler aktivitet, som er ophørt, jamen det skal være en vis størrelse. Og samtidig så siger vi, at vi har to typer ophørende aktivitet. Det kan være noget, der er sat til salg på balancedagen. Hvis det er sat til salg, og i øvrigt opfylder nogle betingelser om en ledelsesgodkendt plan, en realistisk pris, og også i det hele taget, at man er begyndt at sælge det, og regner med at sælge det inden for næste 12 måneder. Hvis de betingelser er opfyldt, så har vi ophørende aktivitet, der skal føre til, at man flytter et resultat ind nederst i resultatopgørelsen. Under IFRS skal vi samtidig præsentere det særskilt i balancen. Skal vi ikke efter årsregnskabsloven? Den anden type aktivitet, der kan være ophørende, det er aktivitet, der allerede er solgt fra eller ophørt nedlukket i regnskabsåret. Og det kan være, hvis vi i løbet af regnskabsåret simpelthen bare lukker den ned. Det er også, at vi har solgt den. Hvis vi har det, så er det også ophørende aktivitet i regnskabsåret, så der skal vi også skille nettoresultatet ud fra den aktivitet og flytte den ned i bunden. Så vi har to typer ophørende aktivitet. Hvis vi har den ophørende aktivitet, enten på den ene eller den anden måde, så skal vi som nævnt præsentere det nederst i resultatopgørelsen, og det har jeg vist her. Og det er altså helt nede, så det er helt nede, hvor vi har, hvor vi slutter med resultatet før ophørende aktiviteter, altså resultatet af fortsættende aktivitet, efter skat, så får vi de ophørende aktiviteter allernederst. Efter IFRS, så skal vi tilpasse sammenligningstal i resultatopgørelsen og pengesumsopgørelsen, men vi må ikke tilpasse det i balancen. Efter årsregnskabsloven, så behøver vi ikke tilpasse nogen sammenligningstal overhovedet, men vi kan generelt også godt følge IFRS, hvis det er det, vi har lyst til. Husk på, når vi har at gøre med de her ophørende aktiviteter, det fører ikke automatisk til, at vi opløser kursreguleringsreserven fra egenkapitalen. Det er kun de situationer, hvor vi reelt har solgt det fra i årets løb, eller opgivet det, eller lukket det i årets løb, så det simpelthen er væk. I den situation, så opløser vi kursreguleringsreserven. Men hvis vi holder noget til salg på balancedagen, så har vi jo endnu ikke solgt det, så skal vi endnu ikke opløse kursreguleringsreserven. Så har vi også lidt øvrige relevante forhold, som i stigende omfang er relevante, og det er noget omkring elkøbskontrakter, det der hedder Power Purchase Agreements. Hvad er det for noget? Ja, det er typisk, når en stor virksomhed går ud og siger, nu vil vi gerne købe grøn energi af en energiproducent. Det kan være en, der har vindmøller og står og producerer grøn energi. Så kan den pågældende store virksomhed sige, okay, vi vil gerne købe noget energi af jer som producent. Hvis vi køber energien af jer, så skal vi også have jeres grønne certifikater, som I får udleveret af myndighederne, fordi I producerer grøn energi. Så får vi dem overleveret, og så indgår vi typisk en aftale med den forældende producent om, at vi aftager deres energi hen over en længere periode, for eksempel til en fast pris. Når vi indgår sådan en aftale, så er spørgsmålet, jamen, hvordan skal den behandles regnskabsmæssigt? Ja, producenten af grøn energi, han vil jo sige, jamen, jeg sender jo hele energien ud i det store net. Køberen, den virksomhed, som vi lige har lavet en aftale med, vil jo sige, jamen, jeg køber jo selvfølgelig strømmen fra nettet. Og det betyder, at man jo sådan set afregner med netoperatøren til markedspriser. Og hvad gør vi så, hvis vi har aftalt en fast pris de to parter imellem? Ja, det vi gør, det er, at så laver vi en differenceafregning på den ene og den anden side. Så hvis prisen den stiger, så afregner vi fra den ene til den anden. Hvis den falder, så er det fra den anden til den ene. Så uanset hvad, så ender de to parter egentlig med at have solgt og have købt energi til en fast pris. Det, der bare er udfordringen her, det er, at eftersom der er differenceafregning, hvor vi ikke nødvendigvis lige får leveret energien direkte fra producenten, men ud igennem nettet, så er det en finansiel kontrakt. Og hvis det er en kontrakt, der løber eksempelvis i 10 år, så kan det altså give en ret stor værdi på balancen, fordi det er 10 års effekt, vi skal have ind. Så når vi laver en dagsværdiopgørelse af den her kontrakt, så kan det være et meget stort aktiv eller en meget stor forpligtelse afhængig af, hvilke vilkår den er indgået på.
Det er klart, den skal ikke nødvendigvis indregnes direkte i resultatopgørelsen, hvis vi bruger hedge accounting. Men hvis ikke vi bruger hedge accounting, så får vi også en stor effekt inde i resultatopgørelsen. Så kan man sige, jamen kan vi gøre andet, når vi taler om de her kontrakter? Kan vi gøre et eller andet for at sige, okay, det her, det kunne vi ikke tilrettelægge det, så det ikke er en finansiel kontrakt, fordi vi synes, det er ret træls, at vores egen kapital kan rykke op og ned med de meget store beløb. Ja, det man for eksempel kunne aftale med leverandøren om, det er, at i stedet for, at han sender strømmen ud i nettet, så placerer han en stor solcellepark eller et antal vindmøller lige ved siden af vores fabrik, og så leverer strømmen direkte ind til os. Jamen, så sælger man jo direkte til kunden, og man gør det til en fast pris. Det svarer til en gensidig bebyrdet uopfyldt kontrakt, som ikke er en finansiel kontrakt, fordi vi aftager jo direkte den pågældende elektricitet fra sælgeren. Det svarer egentlig til, at man indgår en aftale med sin leverandør om, at man køber nogle varer til en fast pris. Det er jo heller ikke en finansiel kontrakt, fordi der får vi leveret den fysiske vare direkte fra leverandøren. Så hvis vi kan lave et system, hvor vindmølleproducenten leverer direkte den strøm, han producerer, hverken mere eller mindre, direkte til os, så er vi sådan set ude af reglerne om finansielle kontrakter. Men hvis vi laver sådan en kontrakt, så er vi nok ude i, at det er en leasingaftale. Fordi så har vi jo i princippet rådigheden over det aktiv. Det aktiv, det er sat i verden for kun at betjene os, i hvert fald i periode. Og derfor vil vi så sige, at det er en leasingaftale. Så næsten uanset, hvordan vi får tilrettelagt de her aftaler, så har det og kan have en væsentlig regnskabsmæssig udfordring med sig. Så vær opmærksom på at spotte de her aftaler og få dem frem, jeg vil sige, i særdeleshed i situationer, hvor I køber eller sælger virksomheder. Så er det selvfølgelig meget, meget relevant at kigge på. Så har vi lidt øvrige relevante forhold i form af observationer fra Erhvervsstyrelsen. Og Erhvervsstyrelsen, de laver løbende gennemgang af regnskaber. De har fundet nogle ting i ledelsesberetningerne fra store virksomheder i klasse C. Og hvad er det blandt andet, de har kigget på? Ja, der er jo et krav om, at vi skal beskrive udviklingen i virksomhedens aktiviteter og økonomiske forhold. Men Erhvervsstyrelsen, de konstaterer, der er simpelthen ikke beskrevet det helt store der. Der står bare, at vi har haft x antal millioner i overskud, og ledelsen anser det for at være tilfredsstillende. Det er selvfølgelig ikke nok. Det har aldrig været meningen, at bestemmelsen skulle formulere eller skulle forstås så snævert. Det Erhvervsstyrelsen siger, det er, at vi skal have uddybet oplysningerne i regnskabet. Vi skal forklare, hvordan tallene har udviklet sig, og hvorfor de har udviklet sig, som de har. Så har vi virksomhedens forventede udvikling. Ja, der skal man selvfølgelig huske at give oplysning. Det ser vi en gang imellem nogen, der lige glemmer. Men ellers så vil jeg sige, at det vi også ser af problemer, det er, at man bare siger, at vi forventer en bedre udvikling end sidste år. Og det er ikke tilladt, fordi det er såkaldt open-ended interval. Vi ved jo ikke, hvor toppen er, når vi siger, at det går bedre, eller forventer sig at gå bedre end sidste år. Så derfor er vi nødt til at måske lave det i intervaller, eller hvor vi kan sige, at vi forventer et niveau svarende til indeværende år, eller i al væsentlighed svarende til, hvad vi har haft i indeværende år. Så vær opmærksom på at få beskrevet det her så præcis som muligt. Opfølgning på forventningerne. Ja, der er også krav om, at når året er gået, så skal vi jo følge op på, om de forventninger, vi tidligere meldte ud, om de også holder. Og der vil jeg bare sige, husk at følge op på det. Der ser vi altså nogen, der glemmer det. Så er der også et forhold, der, eller nogle forhold, der kan påvirke årsrapporten, nemlig klimaændringerne. Og udover, at vi selvfølgelig har en påvirkning på vores ESG-rapport, eller beskrivelse, jamen så skal vi også tænke på, at klima, det kan påvirke vores regnskabstal, vores tal i opstillingerne, vores noteoplysninger osv. nede i IFRS-regnskabet. Og det er blandt andet, fordi hvis vi bliver bedt om at skal leve op til f.eks. nogle nye regler omkring klima, eller vi forpligter os til det over for vores kunder eller leverandører, så kan det jo være, at vi skal investere i nye anlægsaktiver. Det kan være, at vi er nødt til at forkorte levetider eller brugstider for de eksisterende anlægsaktiver. Det kan også være, at vores forventninger til fremtiden påvirkes, fordi vi nu er nødt til at lave en masse investeringer, som vi tænkte tidligere, at dem kunne blive vendt med.
Så vær meget opmærksom på de her forhold. Det kan sagtens påvirke regnskabet, altså IFRS-regnskabet. Og så er der selvfølgelig de andre ting, som jeg nævnte før, blandt andet omkring de her power purchase agreements. Vi har også grønne lån, og vi har CO2-certifikater. Så regulator og ESMA er faktisk opmærksom herpå, så vær opmærksom på det. Apropos sustainability, så kommer jeg lige med nogle forskellige ting om sustainability. Det første emne, det er ikke så meget bred ESG, det er sådan lidt mere snævert, nemlig omkring et nyt lovkrav, der er kommet ind vedrørende underrepræsenteret køn. Det er jo hidtil været sådan, så vi kunne sætte måltal op for det underrepræsenterede køn i bestyrelsen, og derudover skulle vi formulere en politik for, hvordan vi vil sikre bedre repræsentation af det underrepræsenterede køn i selskabets ledelsesorganer, og det er faktisk så dybt, som vi nu selv kunne definere det. Vi har stadigvæk kravet og målbrug på bestyrelsen. Det er det samme som hidtil. Nu skal vi til at lave et nyt mål, nemlig for den daglige ledelsesgruppe. Og den daglige ledelsesgruppe er defineret i loven. Det er nemlig den direktion, vi har valgt, plus de personer, der sidestilles med direktionen. Det vil sige typisk en daglig ledelsesgruppe, wider leadership kan man også kalde det. Og oven i det, de personer, der refererer til det første niveau, og samtidig er personaleansvar. Så kan man jo sige, nu skal vi til at sætte mål for den store gruppe. Det kan være, der er 20 mennesker i. Det gør simpelthen ikke så meget, at der er mange i. Fordi så er vi måske lettere ved at opnå ligeværdighed. Nu skal vi ikke så afhænge af, hvis der er en, der stopper, eller der kommer en til. Så egentlig så gør det ikke så meget, at den her gruppe er forholdsvis stor, eller kan være stor. Det kan den jo være nogen sted. Derudover så skal vi lave en politik, hvor der underrepræsenterede køn i den her nye daglige ledelsesgruppe. Altså niveau 1 og 2 her. Så der skal vi lave, at den ændring, det er nyt, fordi vi tidligere havde en politik, der omfattede de ledelseslag, som vi selv havde defineret. De to ting er nyt, nyt måltal, ny politik. Det skal vi sikre os er på plads, bare på plads, 1. januar 2023. Og så kan man sige, okay, så er det jo først noget, der egentlig har relevans for 2023. Nej, måske ikke helt. Fordi som en del af vores 2022 beskrivelse i ledelsesberetning, så skal vi også fortælle om, hvad vi tænker på at gøre inden for det her område det kommende år. Det er jo et krav allerede efter 2022-reglerne, uanset den her ændring. Og hvordan skulle vi næsten kunne fortælle om vores forventninger til arbejdet fremover, uden på en eller anden måde lige at nævne, at vi har i øvrigt fået ny politik, og vi har i øvrigt fået det her nye måltal. Så jeg tænker, man er nødt til at få det nævnt som led i den her beskrivelse. Rapporteringen i øvrigt efter de her nye regler, med hvordan vi ender med at opnå det osv., det er noget, der kommer i 2023. Og der skal vi virkelig til at gøre os umage. Fordi fremadrettet, der skal vi til at fortælle om det samlede antal medlemmer af bestyrelsen og den procentdel, som det underrepræsenterede køn udgør. Det samme med ledelsesgruppen. Og så skal vi i øvrigt have de sidste 4 års tal ind også, for det bliver en 5-års oversigt. Den her 5-års oversigt indfases den over de næste 5 år, så det er ikke noget med, at vi skal give den med det samme med tilbagevirkende kraft. Vi skal også fortælle om vores måltal for det underrepræsenterede køn, både i bestyrelsen og i den store ledelsesgruppe, samt de år, hvor målene forventes opfyldt. Og det skal vi også lave i en 5-års oversigt, og der gælder det samme omkring indfasning. Herudover kan vi stadigvæk i lighed med tidligere beskrive en række forskellige ting omkring det her. Så også, når vi skal til at rapportere i 2023-regnskabet, så skal alt det her gives i ledelsesberetning. Det må ikke blot gives nettet mere. Hvad sker der ellers? Ja, vi har det helt store, det er CSRD, altså CSR-direktivet, som er blevet vedtaget, og som stiller en lang række krav. Der er masser af krav inde i direktivet, og derudover kommer der også regnskabsstandarder inden for det her område. Direktivet, det er blevet vedtaget, og nu skal det udmøntes i dansk lov. Og det kommer til at virke for de store virksomheder, selskaber over 500 ansatte, allerede på 2024. Så i 2024, der regner vi med, at der er de her nye krav kommet ind i loven, og derudover så er regnskabsstandarderne blevet endeligt udstedt og vedtaget af EU-kommissionen. Det forventes at ske omkring sommer 2023. Så der har vi allerede et overblik over,
hvad det er for nogle krav. Og nu siger jeg allerede, så er det faktisk ikke så tidligt, fordi hvis vi skal have det hele klart til 2024, så er man nødt til at gå i gang. Men det er et af de helt store ting fremadrettet. De her standarder, det er ret omfattende. De fylder omkring 300 sider. Lige nu er de kun, foreligger de kun på engelsk. Muligvis bliver det oversat til dansk på et tidspunkt. Det gælder jo i første omgang for de børsnoterede. 2025 kommer til at gælde for de store, ikke noterede virksomheder og de øvrige børsnoterede. Herudover tænker jeg også, at de små virksomheder vil jo blive ramt indirekte af det her. Fordi når de store virksomheder skal til at rapportere om, hvad de gør i hele deres leverandørkæde, så vil de naturligvis presse de små virksomheder til også at gøre noget. Så på den måde så bliver det lidt en kædereaktion. Hvad har vi ellers undervejs? Ja, taksonomiforordningen, som vi startede med sidste år, hvor vi skal til at oplyse om omsætning og OPEX og CAPEX vedrørende den her bæredygtige aktivitet. Det er lige fået endnu et hak fremad, hvor vi skal igen flere kriterier, før vi taler om bæredygtig aktivitet. Det skal vi oplyse i regnskabet. Der er krav om at bruge det her særlige skema, som er udviklet. Så har vi også et andet direktiv, som er undervejs, og det er det, der hedder Women on Board. Det svarer lidt til vores regler om ligelig kønsmæssig fordeling i ledelserne. Det skal implementeres i dansk lovgivning inden udgangen af 24, og så har EU-kommissionen faktisk sat det op, at senest 30. 6. 26 skal man gerne have opnået en vis ligeværdighed, og medlemsstaterne forpligter sig til at lave nogle sanktioner, hvis ikke man opnår det. Der er ikke nogen indikation af, hvad det er for nogle sanktioner. Så har vi country by country reporting, altså skatterapportering, betalte skatter, plus en masse andre ting, der skal oplyses i regnskabet for de store europæiske koncerner. Vi har også noget ny regulering undervejs, due diligence direktivet, som forpligter virksomhederne til at gå tilbage i deres værdikæde og sikre, at dem, man handler med, de opfører sig ordentligt, og i værste situation, så må man afbryde forbindelsen til dem. Vi har også regler, som er undervejs, der siger, at vi ikke kan have produkter til salg i EU, som er fremstillet ved brug af tvangsarbejde. Så der kommer også regler, der siger, at virksomhederne skal overvåge, om det er et tilfælde, sådan som vi ikke får det ind på det europæiske marked. Så er der også regler om gender pay, et nyt direktiv, som vi forventer, der kommer, hvor vi skal til at fortælle omkring, hvad er bedre af et per køn. Og heldigvis kan jeg sige, at for det første er det ikke endnu vedtaget, for det andet så holder man fast i indtil videre, at vi kun taler om to køn. Så det gør det selvfølgelig lidt mere enkelt, end hvis vi havde et ualmindeligt stort antal køn. Godt. Det var det, jeg havde lige omkring det. Så har jeg lige til allersidst en ting på de børsnoterede selskaber. Hvis de finanstilsyn har været ude og lave en undersøgelse blandt de store børsnoterede virksomheder omkring finansielle forventninger. Det, som finanstilsynet har sagt, det er, når I offentliggør forventninger til fremtiden, så vær meget opmærksom på, om I dermed kommer ud med andre forventninger end dem, der ligger ude i markedet. Fordi I kan jo sidste år have givet mellemlange og lange forventninger. Og hvis I nu kommer ind i en situation, hvor jeres forventninger til det kommende år afviger fra de tidligere udmeldinger, så er det jo intern viden, der skal ud, og derfor dur det ikke, det kommer ud sammen med årsrapporten, eller hvis det gør, så skal I i hvert fald være opmærksom på, at Finanstilsynet kan tage fat i jer, og I skal dokumentere, at I ikke vidste noget omkring de her forventninger på et tidligere tidspunkt. Så vidste I det ikke i går, eller i forgårs, eller i sidste uge. Det skal I simpelthen være i stand til at kunne dokumentere overfor dem. Ellers vil I formode, at I måske kommer med de pågældende oplysninger lidt for sent. Godt. Det sidste, det er ændringer til IFRS. Det er noget, som jeg sagde, der er ikke særlig meget, så det er til selvstudie. Vi er desværre allerede nået til vejs ende, og vi har ikke andet at sige her, at jo, det er bestemt, men jeg vil sige, at vi har faktisk ikke andet at sige her, end at hvis I har spørgsmål efterfølgende, så er I meget, meget velkommen til at kontakte os. Kontaktoplysningerne er her. Vi har desværre ikke mulighed for at tage spørgsmål her. Men jeg vil sige tak for i dag. Det vil vi alle sammen sige. Vi håber, I har fået et godt udbytte af det.